Du kører om mono i dag? Ja, jeg har bestilt til at køre stereo. Jeg tror, den kommer. Ja. Og jeg kommer til at blive her, fordi at, så kan folk se, hvis der, eller det skal optages, så ser vi, om der overhovedet er nogen med. Det ved jeg ikke, om der er endnu. Det er der vist ikke, men det kan der komme. Og så ser vi lige, at det virker på begge sider. Det gør det. Jeps, jeg går bare i gang. Jeg går bare i gang. Jeg skal snakke om arabisk filosofi, og det skal jeg gøre de næste 2 timer. Det vil sige, forhåbentlig kan I også stille spørgsmål osv. Og vi holder selvfølgelig også en lille pause midtvejs. Men jeg siger noget om arabisk filosofi generelt, og også fordi, at jeg har været med til at skrive en bog, som kom her for nylig. Og det er jo så ind i en sammenhæng af andre filosofiske emner, der er blevet forelagt, men det her så måske som et lidt specielt inden for den række. Arabisk filosofi, og jeg har givet det en undertitel her, som hvis det ikke er blevet annonceret, Hellenismens tredje ben. Og det er fordi, at det var en titel, jeg oprindeligt tænkte på, eller i hvert fald sådan en slags koncept, i hvert fald jeg oprindeligt tænkte på, at udgive en bog eller et eller andet om på dansk. Det udsprang nok i høj grad af, at jeg sådan var på klassiske studier, og så ligesom den arabiske filosofi som en slags tredje vej, som den hellenistiske, den græske arv var gået. Den var ikke kun gået videre på græsk, den var ikke kun gået videre på latin, den var også vandret videre på arabisk. I den sammenhæng dog stort set kun den, kan vi sige, filosofiske, naturvidenskabelige del af den græske arv, og ikke alt det andet, som vi plejer at tage med i den græske arv, altså litteratur af alt muligt andet slags, og kunsthistorie osv., alt muligt andet ud over tekster. Men lige præcis, hvad angår filosofi, så gik hellenismen, kan vi sige, hvis vi tager sådan helt i den store i de store områder, sprogområder, så kan man sige, så gik den 3 veje til græsk, eller fortsat på græsk, til latin, og så altså til arabisk. Det røg ud af titlen, for det var slet ikke det, der var perspektivet, da jeg så skrev den her bog sammen med Saad Al-Jashi. Det står ikke her, hans navn det står her, men det kan hans navn komme op på et senere tidspunkt. Vi skrev en bog, som egentlig bare introducerede emnet lige på, og der er ikke nogen, sådan skal vi sige, umiddelbart startvinkel på det. Men jeg kommer nu alligevel til at snakke om noget om det, at det her også, fordi det er et foredrag i forlængelse af antik filosofi, så hvad er arabisk filosofi? Og udover at bare kalde det arabisk filosofi, så havde vi også lige en overvejelse, om vi skulle kalde det andet. Man kan kalde det hele den, skal vi sige, verden af lærdom. Kunne man kalde det islamisk filosofi, eller det gør man ofte. Og man kan sige, der er fordele ved begge betegnelser. Ved islamisk filosofi, der kan man så sige, så er man åben for andre sprog. Det var ikke kun arabisk, det var også persisk og andre sprog. Den her tradition bredte sig på. Men hvis man siger arabisk filosofi, så kan man til gengæld tage alle religioner, der var med. Kan man måske også godt i islamisk filosofi at sige, alle mulige religioner boede i den muslimske verden, eller var med i den muslimske verden, og dermed kristne og jødiske filosofer også. Men vi valgte altså arabisk filosofi, så er det ligesom sproget, vi fokuserer på. Og så kan man sige, når man ser arabisk filosofi, så kan man tænke, så er det også fra 1800, 1900, 2000. Men det er det ikke. Det er middelalderfilosofi, vi snakker så om i den her bog, og det er også det, jeg snakker om her. Og hvorfor er det så, at man overhovedet bør beskæftige sig med arabisk filosofi? Jeg skal lige tjekke en gang, om jeg har en med. Nå, det er Camilla, du er med på. Er du ikke?
Ikke dig? Okay, nu kan jeg ikke huske det. Så jeg kunne huske det for mig. Nå, så er det en anden, som jeg vist ikke giver mulighed for at se mine slides. Det skal jeg lige sørge for. Men så kan det være, at det hele ændrer sig lidt. Lige se. Jeg kan ikke se min cursor, når den er her. Derfor. Derovre. Ups. Kan det lade sig gøre det her, eller bliver det for indviklet? Nej, det ser fint nok ud. Godt. Men hvorfor beskæftige sig med arabisk filosofi? Og der mener jeg, at et første argument, det er simpelthen, at det er en central del af filosofihistorien, og vi må sige en central del, som har fået for lidt behandling. Det synes jeg godt, man kan sige helt overordnet. Og så fordi det er spændende, det håber jeg, I vil synes, når I har hørt det her foredrag, både i tanke, altså selvfølgelig sådan som en filosofisk indhold, men også i fremstillingsform. Og det synes jeg, jeg også giver nogle gode eksempler på her. Det kommer jeg til at se. Og så mener jeg sådan helt grundlæggende, fordi det er jo også der er også en, skal vi sige, nutidig debat, der kører om sådan nogle emner. Og det er jo så altså fordi, grundlæggende set, så er traditionerne forbundne, så det er altså ikke et eller andet andet, men det er en anden version af en samme tradition, som den vi primært tager stilling til, altså man kunne sige en græsk, latinsk og sidenhen vestlig tradition. Og vi må være globale, og vi må deles, altså deles forstået på den måde, vi hører om hinanden, og vi læser om hinanden, og vi må, og så har man altså den store fordel, når det gælder viden, at jo mere man deler, jo mere har alle parter ud af det. Så der er alle mulige gode grunde til at snakke om det, og der er også, kan vi kalde det en, og det er sådan følte Saad og jeg skrev i den her bog, at vi er jo også op imod en eller anden form for, skal vi kalde det, spændt situation, som handler om måske lige præcis arabisk filosofi, og jeg ved ikke, om I har stødt på det, men altså der er sådan nogle udsagn som, vi har det hele fra araberne, eller sådan noget naturvidenskab i middelalder eller renæssance i tidlig moderne tid, det er alt sammen kommet fra den arabiske verden, eller at den filosofiske tradition måske er kommet fra den arabiske verden, og det er jo en overdrivelse, men det er samtidig heller ikke sådan, så at det er rigtigt det, som nogle andre siger på den anden side, at det absolut ingen betydning havde. Det er altså, vil jeg sige, næsten lige så forkert. Indimellem er, og når jeg siger vi, så mener jeg jo altså den vestlige tradition. Indimellem er de to yderpunkter, er der en eller anden form for sandhed om en meget stor kulturudveksling, og det er den, jeg også prøver at sige noget om her. Jeg viser lige noget om, her kan I se Saad al-Jaishi, og jeg er forfatter af den her bog, og her er en indholdsoversigt, også for lige at give et indtryk af, hvad vi har valgt at tage med, som er nogle hovedemner, må man sige, inden for den her filosofi, men som også siger noget om, hvad det er for en slags filosofi. Vi har en introduktion, så har vi et kapitel, og det er sådan emnebaseret kapitler, ikke? Et om erkendelsesteori, det er sådan lige ud af landvejen, set ud fra en filosofisk sammenhæng, og det er et tema. Men så har vi et, der hedder teologi, og et temakapitel, der hedder mystik. To emner, man måske vil sige var knap så oplagte i en filosofibog, men i en middelalderlig sammenhæng er de meget oplagte. Så er der etik, politisk filosofi, helt oplagt igen, også ud fra en moderne forskning om, hvad filosofi kan indeholde. Og så et sidste et, der hedder teknologi og videnskab, og det er jo helt oplagt igen ud fra en antik og middelalderlig sammenhæng. Der var ikke nogen skelnen mellem det, vi normalt kalder filosofi, og så det, vi kalder naturvidenskab. Det er en langt senere skelnen, at man ligesom siger, okay, naturvidenskaberne, de for sig, og så kører der et, kan vi sige, filosofi videre, som beskæftiger sig med alt det øvrige, som filosofi altid har beskæftiget sig med. Men i middelalderen, der var der ikke nogen skelnen, så det er absolut noget, der skal med, og det var også mange af de samme personer, der gør begge dele, så på den måde kan vi sige, at det også kunstigt set ud fra de enkelte personer. Det er sådan så, at mange af de her personer, som filosofer, som beskæftiger os med her, det er folk, som ofte for eksempel var læger, ansat som læger ved hoffer og sådan noget, og som altså ydermere var filosofer, men altså for dem var det en sammenhængende disciplin. Og her er et kort, som ikke er måske det mest pædagogiske, men alligevel forhåbentlig lidt instruktivt fra bogen. Det er alle de filosofer, der bliver omtalt i bogen, i hvert fald alle dem, der bliver behandlet, kan vi snart sige. Måske skulle jeg snart sagt det sådan, for der bliver omtalt flere end dem her. Men det er alle dem, som vi giver tekstprøver fra. Og så kan vi altså se århundrederne fra år 700 til 1400, og altså med en ret stor klump, som ligger mellem år 800 og 1200. Så vi sige, vi har en tidlig Ibn al-Mukaffar, og så kan man også diskutere om, at han egentlig er en filosof, men vi har taget en tekst med ham.
eller et uddrag med ham. Og så har vi Ibn Khaldun til allersidst, som er en slags sociolog-historiker, og der er nogen, der kalder ham sociologiens fader. Alle de andre, de ligger der mellem 800 og 1200, og som I kan se på landkortet, så er det altså et område, der strækker sig fra Sydspanien og i hvert fald til Bukhara, altså i nuværende Uzbekistan, tror jeg det er, og man kunne også godt sige lidt længere endnu. Så det er sådan ligesom for lige at sige, hvor er vi i tid og sted. 800 til 1200 inden for det her kæmpe område, hvor arabisk er blevet til et verdenssprog. Og det bliver det altså overraskende hurtigt i forhold til alle mulige andre udbredelser af sprog, vi kan udpege andre steder i verden. Så er det helt fantastisk så hurtigt. Det er altså det er selvfølgelig også gennem en erobring, men også gennem en udbyggelse af arabisk fra et sprog, der før Koranen stort set kun kunne skrives, sådan skal vi sige, på indskrifter og sådan noget. Der er ikke nogen stor skreven litteratur. Og så efter et århundrede eller halvandet, så har vi en kæmpe blomstrende litteratur allerede, og et enormt område, hvor man kan bruge det som kommunikationsmiddel. Og hvor vil jeg mærke ikke kun muslimer, men også kristne og jøder og andre bruger det flittigt, sådan så at stort set al almindelig kommunikation i disse områder overgår almindelig skriftlig kommunikation og også efter en mundtlig overgår til at være arabisk. Arabisk har simpelthen et enormt tiltræknings eller evne på det her tidspunkt. Så det bliver et verdenssprog, det kan man roligt sige, og et sprog med et større område end noget andet sprog på de kanter i hvert fald. Men så lige lidt om, hvad det er, jeg vil underholde med her i dag. Ikke? Jeg vil sige noget om noget filosofihistorie, en kort filosofihistorisk oversigt, som jeg kalder det, og så kan vi give 4 eksempler fra bogen, som jeg håber, er nogen, der kan tjene til sådan en belysning af, hvad det hele er, men også forhåbentlig give nogen appetit på at læse videre. Og så kommer jeg lige med opsummering til sidst. Men en kort filosofihistorisk oversigt, og det er nødvendigt, fordi vi er simpelthen dårligt udrustet med et overblik over det her. Jeg underviste i gymnasiet for næsten 20 år siden. Et helt år, der havde jeg oldtidskundskab, og tilfældigvis i min klasse der sad der altså, jeg tror en 7-8 personer fra Mellemøsten, kan vi sige, eller med mellemøstlig baggrund. Og jeg tænkte, da vi nåede til Platon, det her det er helt sindssygt, at vi skal undervise i Platon, og vi ikke skal snakke om, at Platon bliver oversat til arabisk. Og så tænkte jeg, okay, hvor kan jeg finde noget materiale til det? Og det kunne jeg så bare ikke. Altså der var ikke noget som helst tilgængeligt materiale, som ligesom kunne sige, se lige her, der er noget med det her. Og det var så altså blandt andet derfra, at jeg fik idéen til, at man kunne skrive sådan en bog her. Og så er det min medforfatter, han sad om så må sige cirka samtidig i klasseværelse og blev undervist i noget af det her, og tænkte, hvornår kommer min tradition, om så må sige, eller den, jeg har med mig fra den arabiske verden, på nogen vigtig måde til ord, i andet end islam, vil jeg mærke. Nå, det var meget svært. Jeg lavede lidt skrab sammen materiale selv dengang, og noget af det er i og sig gået ind i den her bog, men det var umuligt at finde noget tilgængeligt materiale til. Det her det er jo en gymnasiebog. Den følger filosofifagets krav med 1,5 til 4 siders citater i direkte gengivelse af filosofiske tekster, undtagen de 2 temaafsnit som temakapitler, det er derfor de her temaer, der er det ikke muligt at gøre af forskellige grunde. Men alle de andre, der er det altså sådan nogle 1,5 til 4 siders bidder, man får af originaltekster i oversættelse selvfølgelig, og så er jo den, der har været stærkest til at levere oversættelser. Jeg kan godt noget arabisk selv, men så er meget bedre. Godt. Se, I kender måske det her billede. Rafael maler i renæssanceperioden, ikke? Billedet bliver som regel kaldt skolen i Athen. Det er sådan lidt misvisende, fordi det er et billede af alle filosoferne. Sådan helt uden kronologi, så er de alle sammen samlet i et lokale. De levede på tværs af alle mulige århundreder, altså alle antikke og middelalderlige, eller antikke, lad os sige det sådan, filosofer samlet. Og inde i midten, der går 2 herrer i snak, og den ene peger op i luften og ser ældre ud. Det er jo selvfølgelig Platon, og peger op på idéernes verden, mens den anden han peger ud på fænomenerne og konkrete ting og siger, nej, det er herhen, vi skal kigge. Altså Aristoteles, som havde en mere, kan vi kalde det, empirisk tilgang til tingene. Og så ellers så er det befolket rundt omkring, der sidder en meget træt, tror jeg nok, Euklid lige midt i billedet nedenfor, sådan ser ud som om han er i hvert fald i søvn. Og over til venstre, der sidder en mand, lige til venstre for ham, sidder der en anden mand i lyserødt, og jeg tror nok, det er Pythagoras. Men i hvert fald så sidder der
lige over ham, eller hvad sådan noget, kigger ham over skulderen, en herre med turban. Og det er sandsynligvis Averroes, eller Ibn Rushd, som han hedder på arabisk, altså den fremmeste kommentator af Aristoteles fra den arabiske tradition, som kommer videre ind i den latinske tradition. Så af Rafael, der opfattes Ibn Rushd eller Averroes som en fuldstændig oplagt person at proppe med ind i billedet, fordi det er dog en stor personlighed i det her galleri af filosofer. Og man kan sige, jamen så er der jo ikke noget problem. Så er det jo sådan, at man ligesom inkluderer og tænker, okay, det er også en del af filosofihistorien. Ja, det er bare ikke altid sådan, det er gået. Okay, nu fik jeg ikke billedet med det. Nu her, I kan se billedet i lidt større gengivelse af ham, Ibn Rushd eller Averroes med turban. Hvordan han sidder og kigger på Pythagoras over skulderen. Men der var også andre fremstillinger, hvordan det var med den her, arabiske filosofi. Her et andet renæssancebillede, kan vi godt kalde det, hvor vi har den hellige Thomas Aquinas, altså den store skolastiske filosof, i midten, og han sidder med et af sine magnum opus, en af hans summaer, i skødet. Og til venstre og til højre, der har vi Platon og Aristoteles. De er så blevet udstyret med byzantinsk klædedragt, fordi det er klart, grækere ser jo sådan der ud. Men nede på gulvet, altså sådan helt sådan fladt ned på gulvet, der har vi så Averroes, som ligger og krammer sine kommentarer, tror jeg. Men hvorfor skal han være dernede? Thomas Aquinas var ikke kommet nogen vegne, uden at have brugt. Han henviser igen og igen til kommentatoren, nemlig Averroes, eller Ibn Rushd. Han var ikke kommet langt uden hans hjælp. Og man kan også sige, at billedet er jo en dobbelt mærkelig ting, fordi på den ene side, så vil man altså ligesom vise, at han er nærmest overvundet ham her, Averroes, han ligger dernede på gulvet. På den anden side, så er han jo altså med i billedet, som om, at vi kan altså alligevel ikke rigtig glemme ham. Så der er et eller andet spørgsmål om, hvilken mærkelig plads arabisk filosofi har fået i en vestlig opfattelse af filosofien, og den har vi til dato. Fordi der er til dato det, jeg vil kalde polemiske, også fra fagfolk, eller i hvert fald nogen, der er ansat som fagfolk, som jeg vil sige, altså det var dem, jeg refererede før, har nogle af de her, kan vi kalde det, ydermeninger. Ikke? Enten at det hele kommer derfra, eller ingenting kommer der fra den tradition ind i den vestlige. Vi må sige, de læste en hel masse af det, der var blevet oversat fra arabisk. Så kan vi altid vurdere bagefter kvalitet og præcis indflydelse osv. Men der var en masse aktivitet, der handlede om lige præcis det. Og der er det, vi lige må lave en overvejelse, som hedder, er det nu helt i orden den måde, vi normalt snakker om filosofihistorien på? Og jeg vil mene, at det her, det er i hvert fald, altså det er faktisk en gengivelse af Wikipedia, så kan vi godt sige, okay, ja, så har du ikke læst nok. Nej, men jeg har også læst andet. Men jeg prøvede simpelthen at sige, okay, hvis man nu slår ind på Wikipedia, hvad får man så for et billede af filosofihistorien? Så får man at vide, at der var nogen, der hed Sokrates og Platon og sådan nogen, og der var også nogen før dem. Men det er Sokrates, der er de store. Sokrates og Platon og sådan, det er de store, Aristoteles. Og fra dem gik der så noget filosofi videre ind i Rom på latin, og det blev samlet ind, kom på forskellige vis samlet ind i en latinsk middelalderlig tradition, og så blev der en tidlig moderne vestlig tradition ud af det. Men der var også nogle andre traditioner. Der var en arabisk-islamisk filosofisk tradition, der var en indisk filosofisk tradition, og der var en kinesisk filosofisk tradition. Den kan man så læse særskilt om. Og det er klart, at lige snart man begynder at læse lidt ind på det, så kan man godt sige, ja, der er en masse udveksling mellem de her forskellige dele. Så det er ikke sådan, at man heller ikke Wikipedia ligger, skal vi sige, prøver at skjule det. Nej, der er bare udveksling mellem de her dele. Det mener jeg bare stadigvæk er en forkert måde at stille filosofihistorien op på, og det er jeg ikke enig om. Men jeg vil sige, det her det er et bud. Jeg siger ikke, det er sandheden, men jeg vil sige, det her det er et bedre bud på, hvordan man bør sige. Det tidligste, jeg kan udpege, hvis jeg kigger rundt omkring, er noget, der sådan nærmer sig, i hvert fald hvis vi snakker naturvidenskab, så er det noget, der foregår i Mesopotamien. Der var i hvert fald noget med masse matematik og alt muligt andet, de godt kunne dernede. Så lad os bare sige, at nede i bunden, der ligger der dem. Ældst dem. Så er der nogle forskellige traditioner, vi ser dukker op. Vi ser en græsk filosofisk tradition, vi ser en indisk filosofisk tradition, og vi kan godt sige, at i virkeligheden så har den måske også været skubbet i gang af noget græsk. Alexander den Store er ikke uden betydning i den her sammenhæng. Og det skal jeg ikke, altså det er først og fremmest ret uklart, det er svært at sige. Og der er også noget kinesisk filosofisk tradition, som begynder sådan et eller andet sted samtidig. Og hvor meget det har været i forbindelse med noget indisk osv., det siger jeg heller ikke. Jeg siger bare, vi kan godt sådan grosso modo sige, at der er 3 traditioner, der udspringer sådan nogenlunde samtidig med visse
skal vi sige, interne bevægelser selvfølgelig. Og ud af den græske filosofiske træder så en romersk-latinsk filosofisk tradition, den er udelukkende byggende på den græske tradition. Men der kommer så også en arabisk-islamisk filosofisk tradition senere, derfor står den også lidt højere, håber jeg, og den bygger primært på den græske, men også på den indiske tradition. Det, der især kommer den vej fra, det er faktisk noget astrologi, men dermed også noget astronomi, og i øvrigt er astrologi et rigtig, rigtig stort emne, hvis vi skal se på, hvor filosofien bevæger sig hen. Fordi en stor del af interessen, det er at kunne lave horoskoper og forudsigelser og sådan noget. Og når man så skal lave dem, så finder man ud af, okay, så bliver jeg også nødt til at have noget astronomisk viden, og for at finde ud af det, så bliver jeg også nødt til at have noget matematisk viden, og så lige pludselig så tager man mere og mere med. Astrologi har haft en fantastisk evne til at skabe filosofisk interesse rundt omkring. Og ud af det, kunne man så sige, kommer der et virvar af alle mulige traditioner, der krydser på hinanden på kryds og tværs. Det er selvfølgelig ikke sådan et forsøg på at være helt retfærdig over for alt muligt. Jeg har sat de her pile, men det er mere for at sige, at efter en eller anden form for koloniseringstidsalders sådan indtræffen, ikke i den tidlige del, men 1700-1800-tallet, så sker der rigtig meget udveksling på kryds og tværs på måder, som er svære at overskue. Nogle af de tekster, vi har med her, bliver oversat i 1600-1700-tallet til moderne vestlige sprog. Og nogle af dem bliver oversat til latin på sene tidspunkter og tidlige tidspunkter og alt muligt. Det er alt sammen meget indviklet. Det er mere for at sige, jeg synes det her det er et mere retfærdigt billede, og i stedet for at lave den der søjle, der hedder fra Sokrates til jeg ved ikke hvad, Heidegger eller sådan et eller andet, og det er filosofien, og så er der så et eller andet skrabt sammen over ved siden af, så hellere sige, at der er en eller anden form for underlig, skal vi sige, samlet søjle, som det kan blive svært at skrive en samlet fremstilling af. Det er sandt, sådan er det. Det er også svært at skrive en samlet fremstilling af verdenslitteratur i dag, hvor vi har accepteret, at Vesteuropa ikke er eneherskende. Hvis vi kigger på middelalderen, eller antikken middelalderen, så er det jo et rigtig vigtigt punkt i det her, det er oversættelse, det har jeg næsten allerede sagt. Det handler jo om, at nogen lige pludselig kan læse nogle af de her ting på nogle andre sprog, end det de er skrevet på. Og det er den græske filosofiske litteratur, som jeg også fik sagt før, som er den centrale også for den arabiske filosofi. Altså 97%, eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke, det er svært at sætte procenter på. Langt det meste af det, der ligger i bunden af det her, er en græsk tradition, som oversættes til arabisk. Og det sker i et område, det kan I se dernede, hvor der står græsk-syrisk øverst til højre, til arabisk. Det foregår i årene 800 til 1000. Som I så før, så var filosoferne fra 800 til 1200, så det er i selve den periode, hvor alle oversættelserne strømmer ud på arabisk, at de første arabiske filosofer er der. Og det, der er vigtigt at sige med de her oversættelser, det er ikke sådan, så sidder der en mand, og så langsomt så får han oversat den, og så går der 30 år, så er der en anden, der oversætter. Nej, det er, hvad skal vi sige, centralt først og fremmest i Bagdad, at en masse går i gang med, eller der er nogle herskere, der sætter en oversættelsesbevægelse i gang, men samtidig så bliver det også et, skal vi sige, sådan et attraktivt, hvad Bourdieu kalder det, intellektuel kapital, at kunne oversætte, eller have oversættelser, eller have læst oversættelser, så faktisk er der en hel masse af de her ting, der bliver oversat, som bliver oversat flere gange til arabisk. Nogle af dem via syrisk. Syrisk er et andet semitisk sprog, ligesom arabisk, som var meget stærkt i Syrien og omegn i århundreder, og bliver et kristent sprog, skriftsprog tidligt, altså 3. århundrede i hvert fald. Og der bliver en masse filosofisk litteratur oversat til, og når man så sidder og skal oversætte til arabisk, jamen, så er det meget nemt at tage en syrisk forlæg, fordi det er ligesom at sige, altså vil du tage den på latin, eller vil du oversætte den fra svensk, ikke? Så tager den fra svensk, det er meget nemmere, hvis jeg skal oversætte den til dansk, ikke? Så en masse bliver oversat via syrisk, men også en hel del direkte fra græsk. I øvrigt meget ofte er kristne forfattere, fordi de er dem, der er, skal vi sige, har fastholdt en græsk kendskab længst tid på det her tidspunkt. Det, der bliver oversat, det er lige præcis alt det, vi også kender. Fordi det er alt det, som man kan sige, traditionen, når vi når herop til 6., 7., 8., 9. århundrede, har luet ud af den græske tradition og sagt, det er det her, der er det vigtige. Det er Platon, det er Aristoteles, det er lægeskrifterne, det er alle de tekniske videnskaber, det er ikke stoikerne, det er ikke epikuræerne, det er ikke, hvad skal vi kalde det, alle de efterkommere af Platon og Aristoteles i akademiet og i peripatetikerne osv. Det er ikke alle dem. Det er Plotin,
Nyplatonikerne, dem kan de lide. Og det kunne man også i senantikken i den græske tradition. Det er lige præcis det samme, desværre. Man kunne sige, at det var fantastisk, hvis de havde oversat al den del af den antikke litteratur, vi ikke har på græsk. Men de oversætter det samme, fordi det er det, alle læser. Så vi har cirka det samme, og vi har råb og stop, stort set. Og så har vi lidt mere af noget, og lidt mindre af noget andet, fordi så er der det her med, hvad der er overleveret. Vi har lidt mere tekniske videnskaber rundt omkring på arabisk. Der er visse værker af Aristoteles, de ikke har, Politikken for eksempel, og et par andre her, der og så videre. Så der er sådan en lille små forskel, men hovedtrækket er præcis den samme litteratur, som den vi kan læse, fordi vi har den i græske håndskrifter. Det bliver så oversat, som I kan se, fra arabisk til latin i årene 1100 til 1300 cirka, og altså som jeg også lige nævnte før, også senere i virkeligheden, men der for fuld kraft. Især i 2 områder, i Spanien, fordi der er der muslimske herskere, som viger, og så kommer der kristne herskere, 1492 osv. Og også tidligere det, så der er et område, der skifter hænder, og i og for sig kan man sige, det samme sker på Sicilien, som er et andet oversættelsesområde. Der sidder nogle folk, og ofte flere folk sammen, nogen der kan arabisk godt, nogen der kan latin godt, og oversætter fra arabisk til latin, råber stop af Aristoteles, en hel masse Platon, en hel masse kommentarværker skrevet af arabiske filosofer til disse værker. Sådan så, at man kan også oprindelige græske filosofiske kommentarer til de her værker osv. Så det er en stor bagage, der fragtes videre, og jeg vil gerne sige, og så håber jeg ikke, jeg har overdrevet, at det ville ikke have været muligt at lave den skolastiske tradition i Europa, altså den middelalderlige filosofiske tradition, som vi plejer at kalde skolastikken, uden at der havde været den her oversættelsestradition. Der sker så det, og det har jeg også skrevet så helt øverst til venstre, at fra 1250, altså inde i samme periode, så begynder man ligesom at sige, hov, der var nogle af de her værker, de findes jo over i Konstantinopel og det byzantinske rige på græsk, lad os få dem direkte oversat. Det sætter man så i værk. Så begynder en direkte kontakt mellem græsk og latin at blive genoprettet. Det har der ellers ikke været stort set, og i hvert fald ikke, hvad angår filosofisk litteratur, stort set gennem middelalderen. Meget, meget lidt af det. Boëtius er det sidste stor big shot i den latinske verden, der kan læse tingene på græsk. Derefter er det meget svært at finde nogen, der kan det. Et par irske munke, og sådan her og der, ikke? Men ellers ikke. Så det her, det er sådan kort fortalt oversættelseshistorien, som er af central betydning for vestlig filosofihistorie, men som I så før med billedet af Thomas Aquinas, der sidder som helgenkåret filosof, sidenhen fortrænges, fordi man jo siger, at vi har jo fået det direkte fra græsk, og vi kan faktisk læse det på græsk. Vi kan læse Platon og Aristoteles på græsk, det kan man i hvert fald sige fra slutningen af 1400-tallet i Italien. Vi behøver slet ikke det der arabiske mellemled, og i øvrigt er vi altså kommet helt fri af dem, altså vi vokser dem langt over hovedet nu. Det kan man så diskutere, om man er, men er i hvert fald, skal vi sige, der er ikke nogen, der finder det interessant at lære sig arabisk for at læse tilbage til den tradition, efter at man har stiftet bekendtskab med den græske, og efter at man har alle oversættelserne til latin og folkesproget også. Godt. Jeg skal lige vise noget, fordi det er jo ikke kun sådan filosofi forstået som tekster, der bliver overført. Her er et billede af et såkaldt astrolabium. Det er sådan en meget snedig ting. Det er ligesom at have sådan et Rolex-ur med alle mulige ting, man kan dreje. Så kan man se, hvor solen, måner og stjerner står og sådan noget. Ikke? Sådan nogle moderne armbånd og armbåndsure, der kan ditten datten. Det her det er sådan en lille skive, som man kan holde op, og så kan man dreje på den, og så kan man også sige, hvornår solen står op i morgen og sådan noget, hvis man kan stille rigtigt på skiverne. Et astrolabium, det var meget, meget populært for dem, der havde råd. Det var dyrt i middelalderen, og i hvert fald i den arabiske middelalder. Og vi har masser af lister, som man skal bruge for at kunne indstille det her korrekt. Fritz Schuppe Pedersen, som sidder på Københavns Universitet, han sad og kiggede Toledo-tabeller igennem i årtier, og de bygger på folk, som har kunne bruge sådan som det her. Det er sådan noget, som smitter af i Europa også, at kunne den teknik, og ham, som I måske kender, som hedder Geoffrey Chaucer, han skriver det er ham, der har skrevet The Canterbury Tales. Jeg ved ikke, om I kender den historie. Hvis ikke, så skal I læse den her fantastiske historie. Findes en fantastisk dansk oversættelse. Men han skrev i 1391 et værk, der hedder om astrolabiet. Og hvordan kan han gøre det? Jo, det er, fordi han har fået en latinsk oversættelse af en arabisk astronomisk håndbog om et astrolabium. Så han laver så på engelsk i 1391 en håndbog i, hvordan man bruger sådan en dipsedut her.
Og hvorfor gør han det, når han nu er sådan en forfatter, der ellers sidder og skriver sådan nogle meget sjove historier, kan vi sige, som Canterbury Tales, lidt i stil med Boccaccio's fortællinger og sådan noget. Han kender også med Boccaccio. Hvorfor skriver han sammen med Astrolabia? Jo, fordi han er jo den her lærte mand, som altså interesserer sig for alt muligt. Filosofi, litteratur og naturvidenskab. Det hele hænger sammen i den gamle verden, som lærte beskæftigelser. Så ikke kun tekster, også andre former for lærdomsoverførelser finder sted. Det er selvfølgelig også en tekst, men det er også en dims, ikke? Godt, nu har jeg skrevet 3 eksempler her. Det passer ikke, for jeg kommer med 4 eksempler fra bogen. Det første eksempel, eller skal jeg have en pause? Nej, jeg tager lige ham her først. Det her, det er mit første eksempel. Nu kører vi til eksemplerne. Det var den filosofihistoriske oversigt, jeg kom med. Håber, I kunne følge med. Jeg kan måske lige spørge, er der nogle spørgsmål? Fordi nu drøner vi videre. Er der nogle spørgsmål til det her med filosofihistorien? Det her. Det er mange hundreder og mange steder, og alt det her, det er jeg med på. Men jeg vil sige, i betragtning af, at man hører faktisk en gang imellem folk sige det der med, at vi har det hele fra arbejde og alt det der, så vil jeg mene, at man godt kan sige med en vis ret, at det er chokerende, så lidt vi får at vide om det her, så vi bare sådan lige, altså sådan, så vi bare lige har en idé om, at det er sådan her, det foregår. Hvad med de syriske? Hvordan går det bliver det ikke oversat? Det er ikke noget med noget syrisk først. Jo. Det er næsten tidligere, ikke? Jo, det er tidligere, og det er fordi, at altså, kristne syrer bliver interesseret i altså det, der bliver oversat først, det er jo altid, så er det Bibelen, og så er det liturgi og sådan noget. Og så oversætter man kirkefædre, og når man så læser Basil den Store og Gregor Nyssa især måske, så ser man, at der er et eller andet filosofisk indhold her bagved. Hvad er det for noget? Så læser man det, og så oversætter man det. Så der er en kæmpe bagage af syrisk litteratur, som er oversat. Og jeg kan ikke sige, hvornår håndskrifterne er fra, men det chokerende er, med syriske håndskrifter har vi utrolig mange meget gamle håndskrifter, altså helt tilbage fra 4. og 5. århundrede, masser af håndskrifter. Så der er en kæmpe stor syrisk litteratur, man kan læse, og der er også filosofiske værker, man kan læse, altså i håndskrifter. Så vi har syriske tekster, men vi har bare mange flere arabiske, fordi det er en meget større verden, og fordi dens glansperiode, kan vi sige, ligger senere. Den syriske litteratur har også en glansperiode igen, sådan fra 1200 frem, men ikke så filosofisk som den arabiske. Så det vi har, det er så mere arabisk, og så har vi en hel del persisk, fordi der var en del af de her filosofer, der egentlig var perser, og så skrev vi også på persisk, altså Ibn Sina i hvert fald, Avicenna. Ja. Jeg har desværre ikke et billede af det med, men jeg kan måske grave det frem i en pause eller et eller andet. Masser af sådan noget, hvor det er helt fuldstændig sværtet til hele vejen rundt om teksten. Ja. Det kan man, der er alle mulige slags kommentarer, hvis du mener sådan ind i vores religiøse opfattelser eller sådan noget, eller altså der var masser af kommentarer, og der var, altså man kan sige, en anden interessant sammenfald i alle de her traditioner er, at altså Aristoteles' kategorilære og sådan hele, kan kalde det, grundlæggende logiske sprog og sådan noget, er, kan vi sige, fælles for alle de her traditioner i den latinske, i den græske, i den arabiske verden. Og de læste også alle sammen samme begyndertekst, nemlig Porphyrios Isagoge. Det var den, de alle sammen læste, så de var fuldstændig altså på linje med hinanden på tværs af de her traditioner om, hvor man skulle starte henne. Det var der, man skulle starte. Porphyr, han havde ligesom lavet, Porphyr som egentlig var en nyplatoniker, så ja, der er traditionerne kører ind over hinanden. Han laver en Isagoge, en indføring i kategorilæren, og den bliver altså en total sælger i alle de her steder i århundreder. Så på den måde er de meget enige, og hele måden at behandle teksterne på er de fuldstændig enige om. Det er meget det her med Platon og Aristoteles, det er de 2 store. Altså, der er bare ikke nogen siden af dem. Altså, der er ikke noget med, at der er en eller anden stoiker, eller nogen der kan komme ind eller, og gøre dem rangen stridig. Og man laver traktater eller kommentarer. Det er hovedmåden at skrive tekster på fra senantik og frem efter. Ikke, hvad skal vi kalde det, ikke Platons dialoger.
Men jeg kommer med en meget, meget usædvanlig tekst, og I har måske set, jeg ved ikke, om I har set de tekster, jeg har sendt ud. Men, så der kommer mange forskellige andre. Men hvis du spurgte til det der med, om der er noget, der strider mod det, man ellers har en opfattelse af, så er der jo masser af sammenstød mellem religion og, eller vil sige, tro og, altså vi kan sige, mellem åbenbaring og mellem filosofisk erkendelse. Ikke? De to ting støder sammen. Det gør de jo, kan vi sige, allerede i senantikken i en græsk-romersk sammenhæng, og masser af stridigheder på tværs af det, hvor man jo tager alle våbne fra modparten, når man kan bruge dem. Og det, der grundlæggende bliver problemerne, når vi når til middelalderen, og det er også i den romersk, eller den latinske og den græske tradition, det er spørgsmål som, er verden evig eller ej? Hos Aristoteles og andre filosofer, der fremgår det ligesom om, jamen, den er vist evig. Eller også siger det direkte. Det strider jo så imod, at hellige bøger, de siger jo, at vor herre, han lavede ligesom verden en eller anden dag. Og det kan man sige bliver et problem. Og så er der et andet problem, som det her, det er hovedproblemerne. Ikke? Det andet hovedproblem, det er det her med, at når man dør, hvad sker der så? Ja, så vil mange filosofer sige, ja, så er der en sjæl, men den sjæl vil ligesom måske smelte sammen i en eller anden form for verdenssjæl. Forsvinde ud. Ikke være individuelt længere. Det duer så slet ikke ind i nogle religiøse systemer, hvor der er hele spørgsmålet om, at der er måske ligefrem en slags dom efterfølgende, men i hvert fald står man til regnskab for sit levnede. Så sådan nogle ting står i modstrid med hinanden, og i perioder er filosofisk beskæftigelse trængt, og måske kan vi godt kalde det forfulgt, eller i hvert fald, ja, det må vi også kalde det. Og der er jo også perioder i den vestlige tradition, hvor der er problemer i hvert fald. Men man må sige, at i Vesten, der kommer en tradition, som skal vi sige, får lov at køre videre trods modstand, hvor den arabiske tradition i høj grad bliver bremset. I højere grad, når vi kommer længere op i tiden. Altså mod slutningen af den her periode. Og det er også sådan så, at der er jo sådan noget, der er et berømt brev, hvor Maimonides, han er så jøde, men det er lige i den her sammenhæng, og han er egentlig fra Sydspanien, men så bor han over ved Cairo, og så skriver han til en af sine andre, en jødisk person, han skriver brev med, så skriver han, ja, det er mærkeligt, når jeg sender mine ting ud i verden nu, så er det efterhånden over fra vest, altså sådan et eller andet, jeg ved ikke helt, er det Spanien eller sådan, hvor jeg får de mest intelligente svar fra. Altså som om, at der er sådan en eller anden form for ny bevægelse i den jødiske sammenhæng selvfølgelig, men altså alligevel i Europa. Du havde et spørgsmål? Det du nævnte i forhold til, at Alexander den Stores felttog i Indien måske har været med til i gang til den indiske filosofiske tradition. Ja. Altså, det lød på det som om, at det var måske lidt polemisk eller sådan noget, men er det noget, man kan finde videre på? Ja, der er ikke mange, der tør sige, hvad de egentlig... Altså, jeg kan læse i Alexanderliv, jeg har lige læst det med et hold hos Plutark og andre, at Alexander og nogle af folkene, han er med, de møder nogle gymnosofister over i Indien, ikke? Sådan yogier, kunne vi vel kalde dem, ikke? Nogle forstandige filosofiske typer, enten er nøgne eller næsten nøgne, og så er der nogle dialoger med dem. Og det kan vi så sige, det er meget svært at finde ud af, hvor meget af det der er virkelighed og meget, men i og med, at der er jo Buddha og så videre, altså der er jo ting og sager, som vi godt kender til, og hvordan er det nu? Så der noget er sket. Det der, hvor man kan sige Alexanders påvirkning, fordi noget lokalt har der helt sikkert været. Det er ikke sådan, at Alexander indfører kritisk tænkning eller et eller andet filosofisk tænkning til Indien. Det er ikke det. Det, der er snarere at tale om, det er, at det måske er det, der er Alexander er et system til en skriftliggørelse af det i det hele taget. Den sanskrit nedskrives fra lige præcis det tidspunkt, hvor Alexander har været forbi. Det er det, der er sådan lidt, gør det lidt vanskeligt at se udenom den græske påvirkning. Og det er jo ikke kun Alexander, der lige kommer forbi. Der er jo baktriske og indiske kongeriger i nogle århundreder derovre, ikke? I Afghanistan, Pakistan, Indien, det der i dag er de lande. De kører i århundreder med skrift og med mønter stemplet med græske navne osv., hvor der ikke er tilsvarende skrift belagt fra indisk. Og så kommer der så nogle, og jeg er ikke kyndig nok, men så kommer der sådan nogle, hvad den hedder, konger, der udsteder befalinger. Der er her den fantastiske
som lader inskriptioner stille op rundt omkring i Indien i en blanding af kildeskrift og græsk og sanskrit. Så altså, det ser ud som om græsk har haft en medindflydelse på udviklingen af skriftlighed. Og altså, selvom man jo ofte vil sige, at indisk litteratur går meget længere tilbage, ikke? Hvis vi tager nogle af de der Vedaer og jeg ved ikke alt muligt, så slår man op i ordbogen, eller i leksikon, så får man vide, de er fra 2000 et eller andet før. Så er de jo meget ældre end Homer og sådan noget. Jo, det er rigtigt nok. Men hvornår er det nedskrevet? Efter år 0, sandsynligvis. Ikke? Altså, eller det er der ikke noget, der hedder år 1. Altså, det er det første årtusind efter Kristus, eller hvad det hedder, der er sanskrits glansperiode. Altså fra år 1 til år 1000 anno domini. Det er der, den store periode for sanskritlitteraturen findes. Og så er det rent nok, de nedskriver ligesom med Homer ting, som er meget ældre. Men at Vedderne er 2000 år gammel, det har jeg svært ved at begribe, at man har nogen... Altså, hvad skal vi sige, i hvilken forstand er de 2000 år gamle? Så er de altså overlevet mundtligt i 2000 år. Okay, men vi ved jo, som med Homer og sådan noget, altså, ja, overleveret. Altså, der er en tradition, der kører der. Der er en mundtlig tradition, der kører der, men at det ord til ord var det, de sagde 2000 år før, som de så nedskrev ved en eller anden lejlighed. Det kan jeg simpelthen... Altså, og der er simpelthen noget der vi skal genopfinde et fag, der hedder global filologi. Alle de her ting skal læses på tværsen, så at den erfaring, man gør sig i en lejr, skal bruges i den anden. Og der er et eller andet der med indologien og deres forhold til, hvor gammelt, som jeg vil stille spørgsmålstegn ved, simpelthen, når jeg hører, ligesådan med alt muligt andet, dateringsproblemer, hvor man kan sige, fokus har været meget hårdere på visse dele af den historiske materiale, vi har, end andet. Og jeg fornemmer ikke, at den har været hård nok ved den indiske i den sammenhæng. Om det, hvad betydning så Alexander har haft, eller den græske, det kan jeg ikke sådan. Jeg kan kun sige det, som jeg sådan har skitseret her. Og altså, der er jo folk, der sådan beskæftiger sig med det, men det er godt nok svært at finde noget, hvor de virkelig går til biddet og siger, okay, så lad os afgøre det her spørgsmål. De fleste vil jo sige, ja, jeg er jo kun på den ene side, ligesom jeg nu siger. Ikke? Jeg kan ikke sanskrit. Og så videre. Så det er indviklet. Ja? Vi måske mere sådan diskutere, altså sanskrit er jo ældre skriftbog fra år 0. Den tidligste, aller tidligste sanskrit-indskrift er fra 300 før. Det er den tidligste indskrift, vi har. Tidligste skrifttegn, vi har. Med hensyn til det med overlevering, når det handler om Vedderne, så er man ret sikker på, at det er præcis overlevering. Fordi der er noget med versemål og den slags ting, og korte og lange sprog, og den slags ting, som er med til at hjælpe hukommelsen til, at der kan undgås at snige sig andre ord og den slags ting. Ja. De ligger jo noget længere tilbage. Ja. Hvis man ser på udviklingen i engelsk eller i sanskrit litteratur, altså fra Veda over kommentarværkerne og til Upanishaderne og frem efter, så er det jo for mig bekendt ikke for at se indflydelse fra græsk flere. Nej, det siger jeg heller ikke. Og de vil altså Upanishaderne også, som Vedanta er baseret på, ikke? Altså de ville jo være fra omkring måske 900 til 400 før. Men på skrift, altså belagt på skrift? Nej, og det tror jeg nemlig ikke. Fordi sådan som jeg læser det, når jeg læser om i sanskrit-litteratur, så får jeg at vide, at det første, altså dokumenterbare skrift, er fra 300 før. Altså der er en indskrift af en af de her guptaer, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Eller er det en gupta? En af en hersker, der laver nogle indskrifter. Og der står altså den første, altså som jeg kan tage i hånden og sige, den er fra det her år. Og det er mere for at sige, altså folk har jo også sagt, og der mener jeg jo også, at der er for lidt kritik af Homer, at Homer er nedskrevet i 700 eller et eller andet, eller endda før 700. Det mener jeg er pjat, det kan ikke lade sig gøre, det tror jeg ikke på. Men der er dog ikke nogen, der mener, at det er nedskrevet i 1200, sådan som det skal vi sige, indholdsmæssigt på en eller anden måde kunne måske belægge, altså man kunne sige, at det handler om et eller andet, der foregår. Det er et indviklet spørgsmål, men jeg mener bare, grundlæggende set, så er der et problem, altså først og fremmest, så er der jo det andet problem, som handler om Indien, at det, som man skrev på, altså palmebladet generelt, er rigtig, rigtig dårligt til at holde sig, og det vil sige, at materialet, det rigtig gamle materiale, er jo væk.
Altså, der er næsten ikke andet end indskrifter tilbage, som går tilbage før år 1000 på sanskrit. Altså i fysisk forstand. Teksterne er ældre, det er jeg med på, men det er meget senere kopier af dem. Og det er mere for at sige, jeg tror ikke på, at der var en skrifttradition, eller det er der nogen, der siger, der er ikke nogen skrifttradition før Alexander. Men det mangler i hvert fald et bevis, før det kan belægges. Nå. Det er et emne, jeg tør ikke sige mere end det her, fordi så mere ved jeg ikke. Men altså, jeg har læst Sheldon Pollocks grundige gennemgang, og jeg kan få at vide, at den første sanskrit-ting kommer i 300 cirka før. Ja. Ja. Har man noget dokumentation for, hvordan kulturkredser har påvirket hinanden før? Ja, altså det er jo meget indviklet. Det er jo meget indviklet. Altså jeg kan se, at nogle folk, de mener godt, at de kan vise, at når Thales for eksempel kan forudsige en solformørkelse, så er det helt sikkert på grundlag af noget babylonsk materiale. Og vi kan også sidenhen se, fordi bare det, at det er et indviklet spørgsmål med alle de her 12- og 60-talssystemer, der strømmer igennem alt muligt. Der er alt muligt babylonsk materiale inde i det materiale, vi så har fra alle mulige steder. Og vi har jo babylonske, altså kildeskriftsting, som omhandler matematik især og astronomi, som viser, at der er en tradition der. Den sådan egentlig filosofiske, altså den, der ikke er naturvidenskabelig, den har vi meget, meget lidt belæg fra, så vidt jeg ved, fra Babylon. Der er ikke noget, der rigtig kan udpege. Der er ikke nogen babylonsk Platon, vi kan udpege. Der har været noget udveksling. Det er godt nok svært at bevise eller belægge. Der er jo også et helt spørgsmål om, for eksempel homerisk epik, også der er afsmitning fra Mesopotamien, og man kan læse nogle virkelig kulørte værker om det, som jeg i hvert fald skal sige, okay, så kan det lige så godt komme, som nogle andre har sagt, Odysseus han sejlede jo rundt her i Sydfynske Øhav. Altså, så tror jeg lige så meget på det. Altså, så det er meget svært, men det er bare ret usandsynligt, at der ikke skulle være tale om en afsmitning, fordi at det er jo folk, de er i kontakt med. Altså, grækerne fik dog alfabetet fra, det kan vi så sige med sikkerhed, ikke? Det fik de fra nogle føniker i nuværende Libanon. Sikkert via Cypern og så videre, alt muligt handel og udveksling. Der er nok røget noget mere med end bare alfabetet. Så det er meget indviklet, og der er en masse egyptisk stof, som også kommer til, bare se på statuerne og så videre, som kommer den vej. Så der er udveksling, det er bare rigtig svært at belægge, og også fordi, at vi har ikke rigtig noget fra den anden side, sådan filosofisk, som vi kan sammenholde det med. Altså, der er ikke babylonsk filosofi og egyptisk filosofi, så vidt jeg ved, overleveret. Men der har været udveksling af alt muligt andet, så hvorfor ikke også et eller andet i den retning? Men det fortoner sig i de ting, som man vil virkelig gerne vide mere og have lidt mere materiale. Men vi kan næsten ikke andet sige, der har været noget. Men hvad og hvordan? Og ja, det er godt nok svært. Så bliver det meget tydeligere, eller meget nemmere at overskue, når vi når op i der, hvor araberne kommer ind i billedet. Altså, så er der ingen tvivl. Altså, så ser vi, at i Bagdad, der opretter nogle af kaliferne, Muawiyah og nogle andre, det som vi kalder visdommens hus, og der er en masse diskussioner om, hvad det egentlig er, men det er i hvert fald tydeligt, at det hører sammen med, som er sådan en form for forskningsagtig institution, noget med, at man samler oversættelser af alt muligt. Det hænger i hvert fald sammen med, at vi kan se en voldsom filosofisk interesse starte der i slutningen af 700-årene, samtidig med, at Bagdad bliver den nye prestigehovedstad. Altså den bygges jo, altså den grundlægges der i midten af det 8. århundrede, som en ny hovedstad, efter Damaskus er blevet efterladt, eller der er nu kommet nye herskere til. Abbasiderne i stedet for umayyaderne fra i Syrien, som hersker over hele det her kæmpe kalifat, så længe det nu altså holder sammen. Godt. En lille pause. Se kvart over. Ja. Lad os sige det.
faktisk ikke, at han lavede, når han summede de her Jo. vildt mærkelige bøger. Han sad med de her Toledo-tabeller, og det var jo altså lange rækker af positioner, ikke, for hvor stjerner og ting og sager skal være henne og sådan noget. Og så er det jo altså de små afviser, der kunne fortælle ham, at når så sad de ikke i Toledo, men så sad de i Sydfrankrig, fordi de havde 0,4 og ikke 0,3. Ikke? Altså. Derfor er han helt stille nogle gange. Der var meget stille, og jeg så du nogensinde hans skærmbillede på hans database. Altså det var sådan det helt gamle der, hvor det bare stod som sådan en sort hvide skrift på sådan en sort baggrund. Så havde der tastet ind og fjernet. Så tog han sådan en af de der tabeller, og så kiggede han henover, og så sagde han, okay, ja, den har de der 4 variationer, så gik han ind og lavede de 4 variationer ind på den, og så ja. Det var hårdt arbejde. Så blev han lige stegt med sit i det lille tekøkken om aftenen. Det gjorde det så. Ja. Nå, jeg kan ikke få det til at holde pause, den her. Jeg har overbelastet det måske, eller jeg ved ikke helt, hvad det er. Og du har fået oplysninger om, at der er sket noget her? Eller var det mig? Eller hvordan? Hvor er du? Det er Karen, der har rundt til på Facebook. Han bytter hele nummeret, og så gør de ham til. Men det er alligevel sjovt, at de ikke kan komme udenom ham, fordi altså, man kunne godt have lavet den historie, der hed, og så kom der en eller anden, der kom og ødelagde det hele, fordi han erobrede jo bare Perseriet. Altså. Jo, han var halvbror til Darius, ikke? Og så videre, så han var sådan. Men det var fordi, de så har taget ham til sig. Appropriation, ikke også? Jo, det, der er et eller andet mærkeligt med ham, Alexander, altså fordi, altså egentlig så er han jo bare, men han er jo en der erobrer et rige ved at altså, slå herskeren. Så han er en tyran, det hedder i den gamle klassifikation. Altså han tager magten fra nogle andre, som har opbygget et rige. Og efter ham, så falder det hele sammen, eller så går de i opløsning i 3-4 riger, og bliver aldrig rigtig samlet igen på den måde. Gør det med romerne måske men en gang rigtigt, fordi de får jo ikke Mesopotamien med, ikke? Så og alt det østfor. Så er det først, kan vi sige, så er det den første kalifat, der genopretter. Ja. Men det er jo også fordi, at der finder jo et tab sted, fordi de kan ikke læse deres kildeskrift. De kan ikke, eller det virker ikke sådan, men de kan ikke sådan hente ind af den. Nej, det er ligesom om de sådan opfinder hele historien en gang til. Ja. Altså, igen, konceptet jeg ved, når de her store kommentarier og så videre. Altså, vi starter verden, og så kører vi den bare derud. Ja. Nu har vi glemt lidt historie, så nu vi hellere finde på den en gang til. Ja. Så hvor er det, men altså, de har jo masser af historier om Kyros, og så videre, ja, men jeg ved ikke. Ja, det er ikke, der er ikke, han var heller ikke rigtig, ja, men de har måske simpelthen mindre styr på, hvordan det egentlig begyndte. Ja. Nej, han har jo kunnet samle alt muligt, så, men ja, og de har ikke den, fordi altså, og vores kendskab til Kyros for eksempel, det er jo ikke kun Xenofon, det er jo faktisk også det gamle testamente, og altså så der er sådan ligesom et par traditioner, der kan kobles sammen. Men en anden grund til, at Alexander står jo det i den verden der, det er jo, at han er med i Koranen. Så okay, så må han jo være vigtig.
Jamen, det er jo sådan, det er noget med en overvejelse om imperium. Det har med de to horn, og det er jo sådan en del af en ikonografi, som også, jeg kan huske, hvordan det hænger sammen. Men han er i hvert fald nævnt. Og det er vel også det, at han på en eller anden måde kobler de to riger, fordi altså, i Koranens billede, så findes der to store riger. Det afvikles jo så kort efter, ikke? Fordi der er romerne, og der er perserne. Og så kort efter, så er der kun romerne. Og som selv. Altså, den arabiske. Det vil sige, at den græske selvforståelse er lidt større. Egoet er lidt større hos grækerne, end historien tilbage. Det tror jeg godt, man kan sige. Altså, egoet er i hvert fald stort. Så meget kan jeg i hvert fald godt gå med på at sige. Det er helt vildt, så meget det er brugt tid. Altså det er ligesom, at Danmark har valgt fodbold i 92. Altså det står stadig skrevet stort. Ja. Eller Mexico 85 bortset lige for kampen mod Spanien. Alt op til da var fantastisk. Ja, det var en glansperiode. Men der er jo altså, ja, man siger gerne det der med, at det er vinderne, der skriver historien, men der er jo altså en del nationer, hvis startpunkt er et stort nederlag. Så det, nogle gange kan det godt bruges. Ja, altså det må vi jo sige, ja. Jeg skal passe på med, at det bliver hurtigt til sådan, men altså den serbiske selvforståelse, ikke? Det er jo Sortesletten. Der starter den serbiske, sådan skal vi sige, ind i nationalisme fra. Ja. Men ja. Persiske tekster, dem som både skriver arabisk. Hvad er det så? Er det også filosofi? Ja, det er der. Altså Ibn Sina, Avicenna, der er sådan en fornemmelse af en opdeling i forfatterskabet. Det er vist ikke helt entydigt, men der er en vis, som er, at de rigtige filosofiske tekster, altså traktaterne og kommentarerne osv., de er på arabisk. Og så er der sådan nogle allegoriske fortællinger, og de er på persisk. Så der er sådan en fornemmelse af, altså der kunne man virkelig godt måske sige lidt sådan indad til og udad til, lidt ligesom med Platon og Aristoteles. Men jeg ved ikke helt, hvor entydigt det er. Det er også et meget indviklet spørgsmål, fordi så har man nogle af tingene på begge sprog, og hvilket er så først, eller hvilket skrev han på først, og så også til dem. Men der er jo en stribe af de her folk, der er persere. Også nogle, som slet ikke skriver noget på persisk, men vi ved bare, at de er persere. Så de har persisk. Og en stor del af dem, der skriver, også har Ibn al-Muqaffa, som den første prosa, eller den store første prosaforfatter på arabisk, er også perser, som så lærer arabisk og oversætter fra persisk til arabisk. Så der er en hel masse persere, men det er arabisk, de primært anvender. Og det er jo så på samme bogstaver, ikke? Så, og når jøderne skriver arabisk, så er det ofte med hebraiske bogstaver. Men fordi det er det, man ligesom har lært i søndagsskolen, ikke? Eller er det fredag eller lørdag, hvornår i den skole, det ved jeg ikke. Men så det falder lige for at bruge de bogstaver, og talen er jo den, og det er jo så det, der også er sjovt med de jødiske forfattere i en masse sammenhæng. Er det dem, der så afspejler deres, fordi de er ikke skolet i Koranen, så afspejler de ligesom talt arabisk. Så der er en masse talt arabisk, man kan få en fornemmelse af gennem jøder, der skriver arabisk. Ja. Judæo-arabisk her, men så er det sådan helt forskningsgrøn for sig. Ja.
Der er hvad? Også der jo. Men det jeg siger, der er mange persere inde i den her tradition. Altså stort set alle sammen muslimer. Jeg tror ikke, man kan sige, at der er nogen perser, der ikke er muslim her i den her periode. Der er måske nogen, der stadig det skal jeg ikke kunne sige helt præcis, men i hvert fald, men der er masser af perser. Og så bare, det jeg bare siger, det er, at mange af dem skriver på arabisk, og så nogle af dem også på persisk. Og der er også, blandt sufierne, der er der også perser, ja. Men igen, tror jeg nok det meste er på det her tidspunkt. Så siden kommer der en kæmpestor sufi-tradition på persisk. Altså der er også det her illuminationisme, altså alt muligt, der kommer senere, som jeg ikke ved nok om. Men her i den tidlige periode, der mener jeg det stort set er på arabisk, eller primært på arabisk i hvert fald, helt sikkert. Godt, nu er den kvart over, så jeg kan jo sådan, vi har jo så kørt videre hele vejen, men nu kan jeg sådan tage fat igen. Så altså som sagt, de her 3 eksempler, som altså egentlig er 4 eksempler. Og den første er den, man ofte fremhæver som i sådan en slags beskrivelse af arabisk filosofi af Al-Kindi, som er en af de tidligste arabiske filosofer, vi har kendskab til, og som er en af igangsætterne af en hel del oversættelser. Og som I kan se, det her det er så hentet fra bogen her. Vi har sådan nogle faktabokse og introduktioner til filosoferne, så det er her for et eksempel på, hvordan det ser ud. Og som I kan se nede i faktaboksen, så er han også en, som arbejder som hoflæge. Altså det er igen og igen et tilbagevendende erhverv. Man er sådan en lært person, som altså har læst sin medicinske litteratur også, men er altså lært i alle mulige sammenhænge. Ja, og nu tager jeg en lille bid også fra bogen. Det er bare lige sådan et eksempel for at vise her om første filosofi, altså det vi også kunne kalde metafysik, ikke? Men det er jo så, hvad hedder den gren af filosofien? Det er jo i hvert fald en af de ting, som Aristoteles selv kalder det. Første filosofien. Så her bare som et eksempel lige på en tekst, hvordan det er, ikke? Den menneskelige erkendelse kan inddeles i 2 typer. Den første af disse typer er den, som falder os mest naturligt og mest indlysende, nemlig den, som er baseret på vores sanser. Denne type erkendelse er vi udstyret med helt fra begyndelsen af vores liv. Det er en type erkendelse, som kendetegner os mennesker og mange andre levende væsener, og i det hele taget alt det, der er i besiddelse af liv, det vil sige alt, hvad der tilhører dyrearten. Erkendelsen, som er baseret på de indtryk, vi får, når en ting eller en genstand påvirker en af vores fysiske sanser, kræver hverken tid eller kræfter, og er derfor aldrig absolut. Dette skyldes, at de ting eller genstande, vi kommer i kontakt med via vores sanser, er omskiftelige og i bevægelse konstant. Og så kommer der selvfølgelig en beskrivelse af en anden slags erkendelse, som er den filosofiske, osv. Men vi ser bare, hvordan det er opbygget, kan vi sige, på genkendelig vis. Hvis vi har læst antik filosofi, så kan vi godt genkende en helt stribe af tankerne her, og vi kan overveje, hvor systematiseret det er osv., men det er i hvert fald klart det her spørgsmål om rigtig erkendelse over for sanseerkendelse, og sådan noget alt sammen også diskuteret af de gamle. Men her altså skrevet i en slags introduktion til, hvad metafysik er, men måske også bare, hvad filosofi er. Så Al-Kindi som en slags første eksempel, hvad kan vi kalde en lært herre, højt ansat hos nogle af de her kalifer, som promoverer filosofisk aktivitet, en masse majlis møder. Majlis, der betyder egentlig bare et møde, men det bliver så ordet for sådan en lært forsamling, en lært samtale, hvor man inviterer folk ind. Vi hører om det her, det hører vi jo i og for sig alle mulige steder fra i middelalderen med, man siger dem, så inviterer vi en jøde, en kristen og en muslim ind, og så kan de tale deres sag, også i en filosofisk sammenhæng. Og der er masser af kristne, som jeg også lige nævnte før, der er både oversætter, men der er altså også det, vi må kalde filosofer inde i det her, og vi har også et eksempel med i bogen, men jeg har ikke taget ham med her. Vi har en jøde og en kristen med, for lige at vise, at de var ikke alle sammen muslimer. Eller ikke kun derfor, men så har vi dermed også vist det.
Godt, men det var mit første eksempel, et lille kort eksempel. Der kommer nogle længere nogen, så nu går jeg videre. Det næste eksempel, det er hentet fra en gruppe af filosofer, som selv kalder sig renhedens brødre. Sådan en lidt, skal vi sige, lidt from betegnelse, må man nok på en eller anden måde kalde det, selvom det er lidt uklart, hvad de egentlig selv mente med renhed. Og vi ved ikke, hvem de var. Det vil sige, at vi har en liste af navne fra en senere forfatter, men det virker som en konstrueret. Det er en gruppe, som sad i Basra. I har måske hørt om Basra fra Irakkrigen, men altså nede i deltaget, altså helt nede ved de to store floder, fra der Tigris' udløb ned mod Persiske Bugt, er det der? Jo. I hvert fald, der var en gruppe der, som skrev et antal breve, risaler på arabisk, som er en kendt genre. Og de her breve, de er mere eller mindre sådan filosofiske tematikker, der bliver taget op. Et er om etik, en er om fysik osv. Og deres brev 22 har vi taget med. Det her, det er jo en bog til gymnasiet. Den her lærebog er jo til gymnasiet. Så vi har, om så vil sige, taget det her med, fordi at det er en rigtig god tekst at læse om. Det er nemlig, brev 22 er nemlig lavet som en dialog. Okay, så har vi altså lidt dialog, ligesom Platon. Ja, men det er ikke helt samme som, fordi dialogen foregår mellem kong Biwarasp, som vi tror nok er et menneske, men det står der egentlig ikke sådan helt direkte udtryk, og mennesker og dyr. Det vil sige et menneske, og så et antal dyr. Jeg tror, der er 10-12 dyr med. Det er dem, der har dialogen. Så der kan vi ligesom høre dyrefablen komme til ord her, og dyrefablen er utrolig populær. Ham, Imam Muqaffa, jeg nævnte før, han er oversat fra persisk til arabisk. Den historie hedder Khalil Abudimna. Hvis man kender til arabisk litteratur, så er det sådan en total sælger, som handler om dyrehoffet, hvor to chakaler, de snakker sammen og så videre. Det er en fantastisk historie, det skal I læse, hvis I finder den. Men her i det her Risala 22, der er det altså mennesker og dyr, der snakker sammen. Og det, der så sker, det er, at dyrene, de er kommet til ham her, kongen, og klager over menneskets behandling af dem. De kan ikke leve med, det er de utilfredse med. Så de kommer de med en lang klage, og så kommer vores tekstbid her, hvor kongen han bryder sig ind, og så siger han, kong Piber, der sagde til mennesket, jeg ved ikke, om de læser med, men jeg læser højt nu. Nå, menneske, har du hørt deres svar? Har du noget at tilføje? Så skal mennesker altså ligesom forsvare sig. Ja, deres majestæt, der er flere beviser på, at vi er deres herrer, og de er vores slaver. Vi køber og sælger dem, fodrer og giver dem vand. Vi dækker dem til og skaber ly for hede og kulde og beskytter dem fra rovdyr, der vil gøre det af med dem. Når de bliver syge, behandler vi dem og tager os af dem. Vi tæmmer dem, når de er små, tolererer dem, når de er afsindige, sætter dem på græs, når de er udmattede. Alt sammen med omtanke og medfølelse for dem. Og det er jo alt sammen ting, som herrer gør for deres slaver og ejere med deres ejendom. Så det er altså menneskets forsvar for sig selv, for sin egen handling. Så siger kongen, når du har hørt disse argumenter, sagde kongen, giv gensvar på dem, som du finder bedst. Og så kommer dyrenes talsmand og taler. Og det er altså muldyret. Muldyret svarede, mennesket argumenterer med, at de køber og sælger os. Det samme gør persere med grækere, og grækere med persere, når de vinder over hinanden i krig. Så hvem af dem er så slaven, og hvem herren? Inderne behandler sinderne på samme måde, og sinderne, inderne og abyssinerne, ligesådan med nubierne og omvendt, og araber, tyrker og kurder gør det samme med hinanden. Så hvem, spørger jeg igen, er slaven, og hvem er herrerne? Er alt dette ikke retfærdige hersker? Udtryk for skæbnen som skiftelser, styret af himmellegemerne og stjernebilledernes skiftende stilling. Som Gud siger, disse er de dage, vi skiftende strøm, jeg bringer over mennesket, men kun den lærte forstår det. Hvad angår den mad og drikke, som han siger, vi får, og alt det, han anfører, de gør for os, så udspringer intet af dette af omtanke eller medfølelse, sådan som man påstår, men alene af frygt for, at vi skal dø, og menneskene dermed miste den fordel, de drager af os. De drikker vores mælk, bruger vores skind eller uld til tøj, rider på vores rygge og lader os bære deres oppakning. Og så tog æslet til ord og sagde, hvis du, ærede konge, havde set os som Adams sønnernes fanger, hvordan vores rygge er belæsset med sten, osv. osv. Der kører en dialog her, som meget skarpt udpeger huller i menneskets argumentik. Jeg kan ikke lade være med at tænke på minke lige nu, jeg ved ikke hvorfor, i menneskebehandling af dyr. Og det bliver klart fremstillet i en slags dialogform, og nedbryder altså alle de argumenter. Det kommer til gå frem og tilbage i flere omgange. Så i vores bog her, der har vi jo skrevet til sidst, og det kan man måske ikke læse. Hvilke etiske problemstillinger rejser dyrenes anklage mod menneskene? Det er et spørgsmål.
Hvilken ordning mener du, at retssagen ligger op til, at man bør indføre? Hvordan bør kong Glyptoras dømme? Tredje spørgsmål. I hvilken grad handler dyrenes anklager om problemer, som vedrører forhold internt i menneskens verden? Og så videre. Så vi prøver ligesom at lade det her være sådan et pædagogisk værktøj til at tage også dyreetiske emner op, som faktisk kommer rigtig meget frem i de her tekster, og helt anderledes, synes jeg, end i nogle andre traditioner. Og der kan vi sige, synes jeg, må sige, de er rigtig op i tiden, passer lige ind i nogle diskussioner, vi har nu. Og altså, jeg synes, den her stemme af et dyr, der klager på den her måde, den kan jeg ikke finde noget andet sted. I Esops fabler og det hele, der er ikke noget sted, hvor det bliver stillet så skarpt op. Og hele den der idé om, ja, herre og slave, det er noget, menneskene har imellem sig, men det er sådan på skift, så det går ikke på faste kategorier. Hvis du er græker, så kan du ikke være et eller andet, så kan du kun være herre eller kun være slave. Nej, det er sådan så frem og tilbage. Men her er det lige pludselig nogle hårde kategorier, der hedder, det er kun herre, mennesket, der kan være herre, og kun dyr, der kan være slaver. Altså en problematisering af, at mennesket overfører, kan vi kalde det, en ordning fra intern menneskelig sammenhæng til en menneskedyr sammenhæng. Fantastisk læsning. De her Ringhedsbrødre, de har været nogle interessante folk, dem vil jeg gerne have mødt. Næste eksempel har lidt klang af det samme. Det er den her bog, altså det er billedet af bogen, der er der i den røde bog der, den er på dansk, så I kan læse den, hvis I skulle få lyst til det. Det er Ibn Tufails bog, Hay Ibn Yaqzan, og det er lidt specielt med den titel, fordi det er altså titlen på hovedpersonen i en filosofisk roman, og det er det altså. Det er en filosofisk roman, altså skrevet i midten, slutningen af 1100-tallet i Sydspanien, sandsynligvis eller i Marokko, er ham her Ibn Tufail. Og Hay Ibn Yaqzan, det betyder liv, søn af den overvågne eller opvågnende. Okay, det er jo ikke et helt almindeligt navn, så det er klart, han er sådan en slags symbolsk person. Og hvad sker der med ham? Det er en roman, altså hvornår skal vi til, før vi finder i filosofiske romaner, det ved jeg ikke, Sofies Verden eller sådan et eller andet, ikke? Har vi, okay, der har nok også været nogen før. Der er ikke mange middelalderen at udpege, og jeg kan ikke rigtig sige, at der er nogen fra antikken heller. En filosofisk roman. Det her, det er altså en filosofisk roman. Den foregår sådan her. Først så er der lige en indledning, hvor fortælleren han siger, at der er ligesom 2 udgaver af den her Hays fødsel. Fordi det der nemlig er sket med ham her Hay, det er, at han vokser op alene på en ø. På en øde ø. Altså det vil sige, der er dyr, men der er ikke mennesker. Så enten så er han vokset op i jorden, siger forfatteren, eller også må det ligesom være med Moses, at der er nogen, der har sat ham ud i en eller anden lille båd eller et eller andet, og så er han kommet i land der. I hvert fald er der en hjort, der tager sig af ham, okay, og så vokser han op. Har vi ikke hørt den historie før? Er det ikke noget med Mowgli og sådan noget? Det er fuldstændig Mowgli op ad dag, og så er der en anden historie også, fordi så vokser han op og kommer til gradvis erkendelse af alt muligt. Hører vi, altså nu kommer nogle teksteksempler lige om lidt, om hvordan han kommer til erkendelse af det ene eller andet her i verden. Og da han så bliver nået en vis alder, så er han faktisk kommet til erkendelse af det hele, siger vores fortæller. Okay, det var godt klart. Og så en dag, så møder han en anden person. Ikke fredag, men han hedder Absal. Han er nemlig kommet til øen, fordi han søger ensomhed. Han vil gerne væk fra den besværlige verden, han lever i, hvor folk er uenige hele tiden og er dumme. Og så vil han have ensomhed, så vil han prøve ligesom at få styr på en masse spørgsmål. Så møder han ham her, Hay, som går rundt på den her ø og opfostret af en hjort. Og hvad så? Ja, så bliver de begge to bange, fordi den ene tror, at det var en øde, han kom til, den anden har aldrig set et menneske før. Vel, vores Hay, han har kun set dyr. Så ser han sådan en, som ligner ham. Okay, de bliver begge to bange, så efter tid, så finder de ud af, okay, den anden er ikke farlig. Og så prøver de at snakke sammen. Men det kan de ikke, for Hay, han kan ikke snakke. Han har jo ikke noget sprog. Han er jo kommet til sin erkendelse helt uden sprog. Så lærer Absal ham sproget, og så snakker de sammen, og så finder Absal ud af, at Hay, han har fundet ud af det hele på egen hånd. Alle de spørgsmål, han havde problemer med, dem har Hay en løsning på. Så siger han, jamen, det er jo fantastisk med dig. Ved du hvad, du skal med til mit samfund, så skal du fortælle dem alle sammen, hvordan det hænger sammen, og så bliver de super glade. Bliver folk glade, når de finder ud af, hvordan det alt sammen hænger sammen. Og så tager de til det her samfund, som er en ret stor by, måske Bagdad, men der får aldrig noget navn. Eller hvad det nu er, det er jo skrevet i Sydspanien faktisk, Ibn Tufail både i Sydspanien læge der. Så det kan også være, at det er Cordoba, den store by er, det ved jeg ikke. De kommer til den store by, de indgår i nogle forskellige majlis, nogle samtaler der. Folk, de undrer sig og synes, at det lyder uvandt og spændende, det han fortæller ham der, Hay, men efterhånden så begynder de at blive uenige, og så bliver de internt uenige, og så bliver de rigtig sure, og så alle mulige problemer opstår af de samtaler, der kommer der, desværre. Så til sidst,
spoiler lidt historien, det vil jeg indrømme, så siger de to venner til hinanden, det var faktisk bedre tilbage på øen. Så tager de tilbage der og lever resten af deres dage. Så en lidt trist afslutning måske, men det er en fantastisk fortælling undervejs. Og her kan I se, at efter et antikt forbillede, så forestillede forfatteren sig ligesom, at Hajs udvikling foregår i sådan nogle 7-års trin. Og I kan se, altså i de første 7 år, så gælder det bare om at lære at overleve. Derefter så er der sådan noget med at klæde sig på, og så er der sådan noget med at finde ud af med livsånde og ild og sådan noget. Så kommer der en periode med kønsmodning, det siger Ibn Tufayl altså ikke noget om. Så kommer der en periode, hvor det er sådan noget med at, altså dels er der noget med at tæmme dyr og så videre, men der er også noget med kategorier af dyr og planter og forskellige former og materie. I kan høre, det er aristotelisk visdom, han finder ud af på egen hånd, vil jeg mærke. Så er der i en senere periode spørgsmål om himmelhvælv, altså nu er det astronomi og så videre, men også at himmelhvælv må have en immateriel skaber, så altså også en teologi. Så kommer der en periode, som traditionelt skulle handle om familieliv, det er så ikke med her. Og så er der en sidste, som egentlig erkendelse, som man kan sige, vel peger ret meget på menneskets plads i skabelsen. Jeps. Så det er sådan hoveddelen af den historie, der foregår, inden Absal så dukker op på øen. Det er de trin, han går frem i. Og nu tager jeg lige nogle af de 2 eksempler fra den tidlige periode i Hajs liv, hvor han ligesom opdager ting. I alt, hvad de gjorde, det er altså dyrene, plejede en flok at græsse sammen med dem, og de overnattede, altså de her hjorte, og de overnattede på samme sted som dem. Således levede barnet sammen med gazellerne, hjortene, gazellerne, og lærte at efterligne deres lyde, så man til sidst nærmest ikke kunne høre forskel. På samme måde lærte han at efterligne alt, hvad han hørte af fuglestemmer og andre dyrestemmer med stor præcision, men oftest efterlignede han gazellernes lyde ved alarmering, kurtisering, samlingskald eller forsvar, for dyrene bruger forskellige lyde i disse forskellige situationer. Dyrene vendede sig til ham, og han til dem, og de afviste ikke hinanden. Da sansindtrykkene begyndte at fæstne sig i ham, selv efter at tingene var borte fra hans umiddelbare sansning, oplevede han en længsel efter visse ting og en afsky for andre. På den måde anskuede han nu dyrene, og så, at nogle var beklædt med hår, pels eller fjer, og han observerede deres hurtige løb, deres råstyrke, deres våben, beregnet til at forsvare sig mod konkurrenter, såsom horn, tænder, hove, sporer og klør. Så betragtede han sig selv, og så, hvor nøgen og forsvarsløs han var, og hvor dårligt han løb, og hvor svag han var, når han sloges med dyrene om frugterne, og de tog dem fra ham. Og han kunne hverken forsvare sig, eller stikke af fra nogen af dem. Så altså, kan vi roligt kalde det klart indre fornemmelse eller observation af, hvordan det kunne være at være et barn, eller et menneskebarn, kan vi sige, i blandt dyr, som opdager gradvist, jamen jeg mangler jo alle de her herlige ting, de her andre dyr har, men som det allerede annonceres, at han kunne huske tingene efterfølgende, når han opdager, at hans meddyr, eller de andre dyr, eller dyrene, eller hvad det nu hedder, ikke kunne. Okay? Så han bliver gradvist, trinvis opmærksom på de ting, som mennesket kan, og som dyr ikke kan. Der er et andet eksempel her. Og han så, hvordan hans jævnerne blandt gazellekidene fik horn, og hvor de før ingen havde, og hvordan de begyndte at løbe stærkt, hvor de før løb dårligt. Og intet af alt det skete med ham selv. Han spekulerede på dette, uden at kunne forstå, hvorfor. Heller ikke de sårede eller vandskabte dyr lignede han. Han betragtede også de andre dyrs afføringsorganer, og så, at de var dækket for den tykke afføringsvedkommende af halerne, og den tynde afføringsvedkommende af et hårlag eller lignende, og deres peniser var også bedre skjult end hans. Alt dette bekymrede ham og gjorde ham ked af det. Så altså, må man sige, ret sådan psykologiseret, og i hvert fald med observation på observation hele vejen igennem. Og sådan kører det hele vejen, altså med alt muligt, som, altså, kan vi kalde det, er observationer, der leder til erkendelse. Det er i hvert fald det, der er udgangspunktet. Og det er klart, når vi når til det her med, at der kun er én skaber og sådan noget, så er det jo altså ret afledte erkendelser på observationer, men dog hele tiden fremstillet som noget, der primært tager udgangspunkt i en observeret verden. Altså en helt fantastisk tekst, og hvis I finder på at låne den eller købe den, så vid, at der er lige 10 sider først, som er en lang, tung indledning, så hvis I synes, at den er kedelig, så hop frem til der, hvor vi får at vide, hvordan det går med Haj, og så læs derfra. Det er fantastisk læsning, og altså, jeg vil sige, virkelig en usædvanlig fremstilling af noget som helst filosofisk inden tidlig moderne tid. Jeg ved ikke rigtig, hvornår vi egentlig kan sige, at der er noget, der kommer frem tilsvarende det her.
det er jo altså Mowgli og Robinson Crusoe koblet sammen i en historie, og med altså en stor filosofisk pointe om, at filosofien altså kan erkendes på egen hånd, og endda uden sprog, og altså dermed er, kan vi kalde det, sand. Den udspringer af en faktisk konstatering af, hvordan virkeligheden er, og ikke af bare en overleveret, skal vi kalde det, lærdom. Ja. Og de skrev altså ham her, Ibn Tufayl, som er Averroës lærermester, i hvert fald i en eller anden forstand. Det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Og her så arbejdsspørgsmålene, som vi har lavet i bogen. Ikke? Hvordan begynder Hay at gøre sig erfaringer og samle dem til viden? Beskriv de afgørende forskelle, som Hay finder mellem sig selv, mennesket og dyr. Vil du betegne disse som afgørende forskelle? Prøv at lægge op til, om det er, skal vi sige, et rimeligt billede. Hvad sker der, da Hay bliver 7 år gammel? Ja, okay, det kræver, man har læst lidt andet. Hvilket nyt træk. Historien minder en del om Mowgli i Kiplings og Disneys Junglebogen. Hvilke forskelle og ligheder ser du? Så altså forsøg på at gøre det her til pædagogisk materiale. Vi har jo vel at mærke, altså så er det første vi gjorde, når man skal skrive en bog, det er jo at sige, hvem har skrevet den her før os? Så ledte vi lys og lygte, og vi har ikke kunne finde en bog, der er som den her. Altså en indføring i arabisk filosofi for gymnasiaster, kunne vi sige. Vi tror ikke, det findes. Måske på arabisk, der har det været svært at søge. Altså, det kan sagtens søge efter, men det er svært at se på ting, når man får dem, hvad det egentlig er. Det er jo klart, at de her filosofer er kendt i den arabiske verden. Jeg har mødt masser af araber, de kan alle navnene, og de ved også, hvornår de var fra, og sådan et eller andet sammenhæng osv. Har læst utroligt lidt af dem, som regel. Nogle har så, altså med dem med filosofisk interesse, men de har hørt om dem i skolen, men kun som, skal vi sige, som sådan helte, ikke læst for eksempel Ibn Tufayls bog, som jeg tænker, det var der ellers oplagt. Men det var mit eksempel nummer 3, som selvfølgelig hænger lidt sammen med mit eksempel nummer 2. Altså, de har begge to det her menneskedyr-motiv ved sig, men nu i en anden udgave her, hvor det ikke er noget med, altså der er ikke nogen konfrontation, men der er et samspil, som helt klart er, skal vi sige, betegnende for menneskets selvforståelse. Og jeg kan kun sige, at det er et meget gennemgående træk, og det er umuligt ikke at forbinde det med det her med dyrefabler. Nu nævnte jeg før Aesop, som er, og vi har også Phaedrus på latin, som er den græsk-romerske udgave af dyrefablen. Og jeg må sige, jeg må konstatere, at de blegner i forhold til den form for dyrefabel, som fandtes i den arabiske verden, og som primært kom fra Indien. Utrolig meget litteratur i den arabiske verden, prosalitteratur i hvert fald, kom fra Indien. Masser af dyrefabler. Og altså 1001 er der jo fuld af historier, som også er kommet fra Indien. Så altså meget, meget, meget stor import af litteratur til den arabiske verden fra Indien. Langt det meste af det via persisk. Jeg har selv forsket i en lignende historie, som også bliver transporteret fra Indien og til arabisk, men også videre, og det er historien om Buddha, som jo altså bliver oversat fra historien om den unge mand, der bliver spærret ind af sin far, fordi han får at vide, at den unge mand vil blive omvendt til en religion, så faren ikke kan lide, så bliver han spærret ind, og må ikke se, og alle skal være glade ved ham, for han må ikke se verdens ondskab. Hvis han ser den, så vil han blive omvendt til den her religion. Og til sidst så får han lov til at tage en tur ud i verden, og så til sidst så ser han også noget ulykke, og så bliver han omvendt, og så går det galt. Ikke? Og det er i historien oprindeligt om Buddha, men den bliver så oversat til persisk, hvor de gør det til en manikæisk historie, så bliver den oversat til arabisk, hvor den gøres til en muslimsk historie, så bliver den oversat fra arabisk til georgisk, hvor den gøres til en kristen historie. Og derfor bliver den oversat fra georgisk til græsk, og fra græsk til latin, og fra latin til for eksempel norsk. Så den, i løbet af et halvt årtusind, så kommer Buddha-historien fra Indien til Norge. 1250 cirka, der bliver den oversat til norsk, og vi kan ikke sige, hvornår præcis tekstudgaven er, men lad os så sige 500 fra i den oprindelige sanskrit-udgave, eller hvad det nu er, sandsynligvis sanskrit. Så der er tekster, der vandrer langt, og der er masser af tekster, der vandrer så halvlangt i forhold til det, altså fra Indien til den arabiske verden, og dyrefablen har enorm gennemslagskraft der. Godt. Mit sidste eksempel er, som jeg også rundsendte noget af, er fra Ibn Rushd, altså Averroës, ham der på latin hed Averroës, og er sådan den kendteste filosof. Det var ham, der lå på gulvet, vi så først, i den vestlige tradition, fordi det er ham, der giver de store kommentarer til Aristoteles' værker. Han laver både en kort og en mellemlang og en lang til hver, i hvert fald hver af de vigtige af dem.
og også altså en kommentar til Platons Staten. Og her et lille uddrag. Desværre har vi kun denne her tekst på hebraisk, altså hebraisk oversættelse, så her har vi altså en undtagelse, men den er altså skrevet på arabisk oprindeligt, men den er eksisterer kun i dag og kun overleveret til os på hebraisk. Men her, der siger han i en kommentar til Platons Staten, jeg tror det er i 10. bog, det demokratiske samfund er det, hvor alle er ubundne. Man gør, hvad man har lyst til at opsøge, det som sjælen end leder en til af velbehag. Derfor vil der i den demokratiske by opstå alle de ting, der opstår hver for sig i de andre slags byer. Der vil derfor i disse byer kunne være folk, der sætter ære højt, folk, der elsker at besidde, og folk, der elsker magtudøvelse. Det er heller ikke usandsynligt, at i disse byer vil være folk, der har indsigt i dyderne og ledes af dem. Derfor vil alle fag og evner fremkomme i denne by, og dermed vil der ud af denne slags by kunne fremkomme en dydig by og alle de andre slags byer. I en sådan by er der tilsyneladende intet andet herredømme, end at nogle indvilliger i at blive hersket på grundlag af love. For også i denne by mener man ikke, at det skal være tilladt, da det vil lede til gensidig drab og røveri, eftersom også dette hører til blandt mange menneskers naturlige drifter. Det her det er jo et herligt citat at kunne bringe, om ikke andet bare for at sige, dem, der siger, at araber, de har jo først lidt om demokrati, efter at der kom nogle europæere til at sige, at det er sådan her, I skal gøre, og det er alt det andet, I har lavet, det er noget forkert noget. Det har været diskuteret i århundreder. Altså, vi er i slutningen af 1100-tallet, så altså, jeg ved ikke, hvor mange, der snakker om demokrati i Danmark, for eksempel, der i slutningen af 1100-tallet. Jeg tror, det var ret få. Så det er mere for bare at prøve at bryde nogle af de her vante mønstre for, hvad vi tænker, hvorhenne er ting opstået, og hvem snakker om hvad. Der var araber, der snakkede om demokrati. Det gjorde de primært, fordi de læste Platons Staten, og ikke fordi de havde demokratier, men det var der sådan heller ikke rigtig så mange andre steder i middelalderen, der kunne byde på. Altså egentlig demokrati i hvert fald. Men der var en stor diskussion af det i en filosofisk sammenhæng, fordi man kendte til de 3 statsformer. Det er også det, der ligger inde bagved her, som, altså ja, det går helt tilbage til Herodot og så videre, ikke? Det er en græsk tænkning, som lever videre og diskuteres videre, og som vi kan jo se her, nu fortsætter passagen, her lyder det jo egentlig nogenlunde godt, men han bliver mere kritisk over for demokratiet, det var Platon jo også, men her lyder det jo i og for sig ret åben, altså demokratiet har faktisk nogle fordele, ikke? Fordi der ligesom alle muligheder kommer i spil. Det er det, han primært fremhæver i den her passage. Alle de muligheder, som også alle de andre slags statsopbygninger giver, men der bliver det, skal vi sige, entydigt det, der sker. Og så er der det her med, at der tilsyneladende ikke er nogen, der har magten. Altså magten er ikke personificeret eller centreret i en enkelt person eller et udpegeligt antal personer, men altså fordelt ud, og folk indvilliger i at blive hersket over. En lang tradition, og man kan også læse om det her hos Ibn Khaldun, som har fantastiske analyser, det er vores sidste filosof, af hvordan imperiet hænger sammen. Godt. Det var mine 4 eksempler. Der er mange flere, og der er jo alle de naturvidenskabelige, som er meget svære at eksemplificere, tekstligt i hvert fald. Men nu kan jeg så lige prøve at give nogle af dem. Altså det er dem her, jeg har snakket om. Ikke? Der var en filosofisk roman, og der var Ibn Rushd eller Averroes om demokrati. Der var renhedsbrødre, som havde det her med dyrenes parlament, altså retssagen med dyrene og mennesket. Og så var der Al-Kindi og sanserne. Men der er meget andet. Al-Haytham har et fantastisk værk om optik, som er direkte forløber for forskning om kamera obscura, altså det her med, at man kan, hvis du har en lille lukket kasse, så prikker du et hul, så vil der på indersiden, inde i kunne dannes et billede, det vil så stå på hovedet, af hvad der er herude. Det kan man se, og man kan da stille nogle stearinlys op, det gjorde han så, og så se, at de alle 3, eller hvor mange lys der nu er, de kan alle sammen lyse ind igennem det lille hul og aftegne en prik derinde. Det vil sige, at lys kan altså mødes og krydse, uden at, som med andre ting, de støder ind i hinanden eller gør noget ved hinanden. Alle mulige forsøg, som Al-Haytham beskriver, og vi har en tekstpassage med ham, det kunne jeg også vise, men som viser, altså her er en person, som tager, skal vi sige, empirisk udgangspunkt, laver forsøg og siger, hvad der kommer ud af det. Der er Al-Idrisis verdenskort, det første sådan egentlige verdenskort, vi har. Det er ikke med mange årtier, fordi Byzans kommer, eller okay, men det er det første verdenskort, vi faktisk kan vise. Det her det er lidt rekonstrueret, fordi det var i bidder, så det her det er sammenstykket i moderne sammenhæng, men alligevel, det kan man jo genkende for pokker. Jeg kan da godt se, hvor Europa er, og den arabiske halvø, så er der noget af det, der er sådan lidt forskellig sjov form. Jeg ved ikke helt, hvor Danmark er blevet af deroppe.
Der er nogle store og mindre øer, der ikke rigtig svarer til nogle virkelighed der. Men det er også langt væk, det må vi sige. Ellers så er det meget godt klaret. Altså, Spanien og Italien, ja okay, en lidt sjov støvle, og Grækenland kan jeg også se, og så videre. Det er jo et verdenskort. Og altså, der er ikke tale om, at vi kan fremvise noget tidligere, der på den måde, altså ligesom har genkendelighed for os som et verdenskort. Skal I lige lægge mærke til, jeg ved ikke, om I kan se det, der er en tekst helt øverst oppe, ikke også? Den står på hovedet. Det er fordi, man skal slet ikke se kortet den her vej, man skal jo se det den modsatte vej. Altså, man kigger jo mod syd, eller hvad skal vi sige, syd er oppe, ikke? Ja, det er så bare det her med, hvilken vej man vender. I gamle dage, så var det jo mod øst, man orienterede sig. Så der er forskellige forestillinger. Vi har bare den her idé om, at nord det er oppe, ikke? Og så sidenhen så snakker vi om ned til de varme lande og op til Nord-Norge og sådan noget. Men op og ned, det er jo helt forkert. Men det foretager han på Sicilien i 1154, og han er en arabisk lært, og så sidder han der under normanniske konger jo. Der er jo en fantastisk periode der på Sicilien under normanniske konger. Det vil altså sige, det er jo sådan, der næsten kunne være danskere, de kommer også op fra Frankrig, men det er jo egentlig nogle danske stratenrøver, der er kommet ned og erobrer noget i Normandiet og andre steder, og så tager masser af dem videre ned og erobrer andre steder. Det er en slags forsinket vikinger, kan vi også godt kalde det. Og så sidder de som hersker på Sicilien i 1,5 århundrede, hvor så man kører på 3 sprog. Græsk, latin, arabisk på en gang. Fordi når man går i kirke, så hører man det hele på græsk, fordi det er det hellige sprog. Så er det godt nok en latinske ritus, det er lidt indvildet. Men når man skriver historisk skrivning og sådan noget, så foregår det på latin, fordi man har nogle ligesom, folk også med hjemmefra fra Frankrig. Men når det er videnskaber, poesi og sådan noget, så har man en fantastisk tradition på stedet. Arabiske lærte og arabiske digtere har været der i århundreder. Det kører videre på arabisk. Og så hører vi om, der er sådan fantastisk en arabisk pilgrim, der lander i 1180, tror jeg det er, på Sicilien. Og han er fuldstændig i chok over, at de kan alle sammen arabisk. Han kan snakke arabisk med alle folk. Men de er jo kristne og blegfiser. Det går ikke op. Men det kan de altså. Og folk er sådan ligesom mangesproglige, også de normanniske herskere. Her så har jeg lige taget en ting til med Ibn Sina, eller ham vi kalder Avicenna i den vestlige tradition, som skriver, han skriver 2 bøger, kan man måske sige, eller flere, men i hvert fald 2, som bliver standardlitteratur i den vestlige tradition. Også han skriver sin kanon, som er en, medicinsk grundbog, og er simpelthen, altså i latinsk oversættelse selvfølgelig, altså læst hele vejen op gennem middelalderen i den vestlige tradition. Jeg vil ikke underkaste mig nogen lægelig behandling ifølge den bog, men for så vidt som lægevidenskaben var kommet nogle vejen dengang, så var det i kraft af sådan nogen som ham. Han har også, han har stribe værker, og der er en lang historie. Men han har et eksempel med en svævende mand, som kommer et par gange. Vi har ikke taget det med i bogen, fordi det er altid som en lille tankeeksperiment, han gør sig inde i en sammenhæng. Det kommer sådan 2-3 gange i hans værker, som handler om ideen om, at apropos det med sanserne, men også apropos andre ting, at han siger, at vores tanke er ikke afhængig af, at vi har sanserne. For hvis man nu forestiller sig en svævende mand i luften, ikke berørt af noget, ingen vind, ingen tyngdekraft, ingenting, ingen lyd, ingenting som helst, som påvirker vedkommende, så vil vedkommende stadig kunne erkende, at han tænkte. Så tanken er ikke bundet til sanserne, siger Ibn Sina, med det eksempel. Og så kan vi sige, det lyder hen af Descartes eller alt muligt andet, som sidenhen også har nogle lignende forestillinger. I hvert fald er der masser, der har prøvet at koble det sammen. Det er svært at sige. Det er ikke hans vigtigste filosofiske bidrag. Hvis noget, så vil jeg sige, det er i nogle teologiske spørgsmål, han i virkeligheden måske har sin sådan rigtige bidrag. Men han er en af de helt store, også i kommentarværker og alt muligt andet. Og han har en bog, der hedder Helbredelsen på arabisk, og Shifa, og det lyder som om, det er et andet lægeskrift, men det er i virkeligheden en filosofisk traktat om metafysik. Godt, men det her det er bare eksempler på, altså også på det her med naturvidenskab, altså der er jo matematikere, astronomer og alt muligt, som
og hvis værker også bliver oversat, som jeg viste tidligere med Chaucer, når man skulle skrive en bog om astrolabiet, så gik det i virkeligheden tilbage til en arabisk lært fremstilling af det. Det var derfra, man fik en utrolig masse, skal vi kalde det, lært viden, filosofisk, naturvidenskabelig viden ind i Europa, den latinske tradition, hvor kun en meget lille del af den græske filosofiske litteratur var blevet oversat i antikken. Overraskende lidt. Altså Cicero og nogle andre, de havde gjort et forsøg på at oversætte nogle af tingene, og noget var oversat. Man kunne læse enkelte værker, Platon, Aristoteles og nogle andre ting. Men grundlæggende så er det, vi har fra latin, egne kompositioner på grundlag af de græske værker. Og vi må jo sige, hvis jeg må tillade mig en grov forsimpling, at vi har ikke store tænkere på samme måde i den latinske antikke tradition, som vi har i den græske. Altså hverken Cicero eller Seneca vil jeg henregne under, eller andre filosofiske romere under skal vi sige, niveauet med Platon, Aristoteles eller Plotin eller sådan nogle af. Så den latinske tradition, som den kunne reetableres i årtusind eller sådan noget, efter nogle århundreder, hvor det virkelig var lavet med alt muligt slags lærdom i den vestlige latinske verden, var på grundlag af et lidt skud og mudder litteratur af visse oversættelser af nogle grækere og en del romerske, som også kunne give nogenlunde styr på nogle ting. Men lige så snart man kunne få Platon og Aristoteles ind, så den i hel form, via arabisk først, og så først et århundrede eller halvandet senere via græsk, var det, der satte den egentlige, gjorde den vestlige tradition mulig på en helt anden måde. Eller i hvert fald den skolastiske. Det vi kalder skolastikken. Så altså, alt det her blev jo ikke alt sammen oversat til latin, men rigtig meget af det blev. Rigtig meget af det blev. Godt. Opsummering. Hvorfor arabisk filosofi? Det er en central del af filosofihistorien. Det er spændende, og vi skal være globale. Der var det her. Hvordan skal vi skrive filosofihistorie? Ja, det er svært. Der er nogle bøger her. Jeg skal jo lige sige, at den øverst til venstre af de der 3 bøger der er skrevet af Peter Adamson og en anden. Og Peter Adamson, det burde have stået her, han har nogle podcasts, som er fantastisk gode. Også om arabisk filosofi, hvis man vil vide noget om det her. Peter Adamson på engelsk. Og så var der alle de her, der er meget at byde på, mener jeg. Og så var der hele det her med, at de delte en gang. Ja, det kunne vi jo lige så godt gøre nu. Dele, altså få viden bragt fra den ene tradition til den anden. Så det var, hvad jeg havde af slides. Men det kan være, at I har nogle spørgsmål, så derfor kører jeg lidt hurtigt hjem her til sidst. Ja? Det er efter alt sammen. Altså hele den arabiske tradition, det er alt sammen efter. Det kommer an på i forhold til hvad. Hvis det er i forhold til den arabiske tradition, så er det tidligt. Altså vi skal huske... Ja, altså der var jo jeg vil sige, stadigvæk nogenlunde, altså der er jo en hel masse diskussioner om det der med, hvordan det går med den græske filosofi. Den latinske, må vi sige, det er ret entydigt, det går ret dårligt i nogle århundreder. 7. og 8. århundrede, der er nogle århundreder der, som altså bare er, hvor det går dårligt, kan vi sige, på alle mulige måder. Og det gør det i og for sig også i den græske tradition, men der er dog lidt mere, og der er i hvert fald en stor lært hovedstad, Konstantinopel, der kører nogenlunde. Og det er også derfor, vi overhovedet har græsk filosofer i håndskrifter stadigvæk. Men den arabiske, men der er en voldsom filosofisk aktivitet, der kører i det, vi kunne kalde senantikken, hvor vi har, altså hvor Plotin også hører med, men for eksempel Alexandria, Antiochia, og så også Konstantinopel er sådan filosofiske centre. Og Alexandria, jeg plejer at hive frem en, som man måske har hørt om, Hypatia, som er sådan den sidste kvindelige så også, men hedenske, altså ikke kristen filosof i 500-tallet, i Alexandria. Så der er en masse aktivitet der, og der er en masse af de store, altså i den græske sammenhæng, store kommentatorer, altså kommentatorskrivere, som sidder i Alexandria og andre steder, laver kommentarværker til Platon og Aristoteles, især Aristoteles. Så det er en glansperiode, kan man sige, på en måde der. Og det, der så sker, det er, at hele det område, hvor den her store aktivitet er, den bliver erobret i 600-årene af de muslimske erobrere. Det er der, hvor
Altså man kan sige, før det så er arabere på den arabiske halvø, cirka. Det er der, de er, ikke? Og efter 600-tallet, så er arabere fra Marokko til Afghanistan. Ja, det kan man sige. Ja, fordi vi kan jo, altså, vi ved jo forholdsvis lidt, vi ved jo noget altså, om araber, og vi har masser af arkæologiske osv., men der er også arabiske indskrifter i og for sig fra før Koranen. Så vi kender noget til den arabiske verden, men den er så kun på den arabiske halvø. Og ja, der er ikke nogen lærdomscentre der, i hvert fald af betydningen. Men der er jo nogen ret tæt på, altså der er de her store steder i Gundishapur og så videre. Der er sikkert en araber med der også. Altså, men det er ikke på arabisk, det foregår i hvert fald. Fordi arabisk som skriftsprog er, kan vi sige, begrænset til indskrifter, tror vi nok kun, og sådan noget, i nogle århundreder frem til Koranen. Og så fra Koranen, og så, altså, det er jo så bare en bog, ikke? Men så 100 år efter, så er der lige pludselig altså, en hel eksplosion af arabisk litteratur og så videre. Så det er der, det begynder, den arabiske. Men der er masser af filosofi, som araber kunne have været i kontakt med før. Altså ligesom syrer kunne, og ligesom alle mulige andre. Ikke? Så ja, men den arabiske filosofiske tradition begynder i 700-tallet. Det må vi sige. Jeg synes også, at jeg har talt om sådan en teori om, at den arabiske ekspansion, så siden den osmanniske ekspansion, der, at det egentlig også har skabt en stor tilstrømning af græsktalende flygtninge til det vesteuropæiske område, som egentlig også har været med til at generere en slags filosofisk udvikling, fordi lige pludselig har man haft nogen, der har kunne oversætte græske tekster. Til det vestromerske, skal de prøve at finde ud af. Det er først op i renæssancen, at det gør sig relevant med Konstantinopel. Ja, Konstantinopels fald, kan vi lige få røven med sig rundt om. Ja, men det spiller... Ja, men jeg prøver lige at finde ud af, hvad du mener med det, fordi jeg tror, det er nogle sammenblanding af forskellige ting, men altså... I forhold til, hvor meget der egentlig skyldes den her oversættelsesvirksomhed fra det arabiske materiale, og hvor meget der egentlig skyldes, at der kommer nogle grækere til. Ja, men der kommer nogle grækere til. Altså, man kan sige, hvis vi snakker om grækers inkludering af græsk lærdom ind i den latinske verden, der gøres forskellige forsøg fra forskellige folk, og der er jo nogen, der lærer sig lidt, men der er forbløffende lidt oversættelsesaktivitet fra græsk til latin i middelalderen. Det må man helt generelt sige. Det er overraskende lidt. Der er værker, der bliver oversat, men det er i filosofisk sammenhæng i hvert fald meget begrænset. Og der, hvor det så begynder at tage fat, det er i Italien, det man kan sige den tidlige renæssance, eller humanismen. Og så er der jo sådan en historie om, altså, at man får simpelthen nogle lærte grækere til at komme til Italien. Det er altså før Konstantinopels fald i 1300-tallet. Coluccio Salutati, som er kansler i Firenze, han henter sådan en lært Chrysoloras græker ind, som så kan undervise en række italienere i at læse græsk, og sådan så, at Ficino kan lave den første komplette oversættelse af Platon fra græsk til latin i begyndelsen af 1400-tallet. Så der kommer en tradition for, at folk kan græsk på det niveau, fordi altså nede i Syditalien, der kan man finde masser af folk, der kan græsk. De kan bare ikke, de er ikke filosofer. Og hvis de er filosofer, så er det latin eller arabisk, og ikke græsk, det kører på. Så der er en overraskende lille kobling der. Det må vi sige, det er sådan grundlæggende set overraskende, så lidt det leder til af udveksling fra græsk til latin. Det er først der, vi kan have den tidlige renæssance, at der så lige pludselig kommer en ordentlig skyld, altså så kommer der meget tryk på. Og når du siger det der med nogle grækere, der tager til vest, så kommer jeg mere til at tænke på nogle umayyader, der tager til Sydspanien, men de er ikke grækere, de er arabere, de er muslimer. Men det betyder, at der er en særlig, Ibn Tufayl, som vi snakker om, også Averroes, eller Ibn Rushd, de er fra Sydspanien, og de er i en kulturel sammenhæng, som er lidt Damaskus flyttet til Sydspanien. Jeg ved ikke, om det er det. Jo, jamen, det var ikke sådan, at man kom med en påstand, det var noget... Ja. Ja, altså vi kan ikke sige, at hvis vi tager 1100, 1200, begyndelsen af 1200-årene
i den latinske vestlige tradition, så er det meget lidt input, der er fra den græske verden direkte. Der er rigtig meget input til gengæld fra den arabiske verden, som kan levere græske filosofiske værker, som altså, nogle af dem er jo så gået fra at være på græsk, til syrisk, til arabisk, og så nu til latin. Ikke? Men ikke så mindre, her har du din Platon. Ikke? Her. Er du spørgsmål? Ja. Spørgsmål indgår i nogle af de filosofiske, blandt andet også omkring det her med oversættelse direkte fra græsk til hvad siger du? Ja. Og jeg tror også, at jeg lige fik nævnt til nogle IR tidligere. Hvad så? Nej, jeg tror ikke, jeg nævnte det nu. Ja. Ja. Han er undtagelsen. Der er de her folk, der kan lige oversætte et par ting. Så der er noget. Ja. Men man må bare sige, forbløffende lidt, og så er det jo altså næsten, altså, det er meget besynderligt det med, det er så IR, der lige præcis lærer sig græsk. Altså det fjerneste hjørne af Vesteuropa, ikke? Alle de steder, hvor man er meget tættere på, og hvor man faktisk kan hente grækere ind og sådan noget, der foregår der forbløffende lidt. Og den oversættelsesvirksomhed, der primært foregår, den foregår i Vatikanet. Det er den mest løbende, den er knyttet til pavestaten. Og den er ikke Vatikanet, pavestaten, må man sige det. Og den handler primært om kirkefædre, altså om kristen litteratur. Ja. Ja, det er så måske på. Det er meget aristotelisk, og det er det her, hvad kan sige, det er sådan den simple måde at vise, at den arabiske filosofi og skolastikken er virkelig tydeligt, kan vi kalde det, beslægtede størrelser. Ikke? Og så er der lige den specielle ting, at i den arabiske tradition, der fik man så også Aristoteles' teologi oversat til arabisk. Den har vi da ikke hørt om. Nej, han skrev aldrig sådan en. Så det, de kaldte Aristoteles' teologi, det var en del af Plotins Enneader oversat og bearbejdet til arabisk. Og det vil sige, at man fik en noget anden Aristoteles lige pludselig ind med et værk. Og det undrer mig lidt, at der ikke er en eneste af de arabiske filosofer, der betvivler Aristoteles' forfatterskab der. Jo. Fuldstændig. Men det er jo aristotelisk sådan, skal vi sige, tankegangen, der kommer til udtryk her. Og det er det også i den her filosofiske roman. Det er bare meget, kan vi kalde det, opfindsomt fremstillet. Så men det er aristotelisk, og det, som jeg sagde, de læste alle sammen Isaac Roget, det er der, de begyndte. Og så, skal vi sige, kunne de selv deres læsning af Platon var dybt, skal vi sige, formet af deres aristoteliske verdensbillede. Omkring den der kommentar til Platons stat, den kunne også godt i tekststykket tyde på at være en aristotelisk indflydelse. At Platon var jo decideret kritisk over for demokratiet, fordi det var ikke i overensstemmelse med retfærdighedens idé, og derfor det var kaos. Hvorimod Aristoteles, han netop gik mere sådan empirisk til deres også hvilke statsformer findes, og demokrati er måske heller ikke så der er også nogle gode sider af det. Jamen bestemt, men det eneste er bare, at efter den passage, jeg bragte her, der kommer nogle mere kritiske udtalelser, som sådan ligger mere i tråd med Platon, så ja, det er både og. Men det er klart, altså det han siger der, er væsentligt mere åben over for demokratiets muligheder eller fordele, end noget Platon siger på noget sted. Det er helt sikkert. Ja, nu. Hvad gør de ved det ord? Jamen det er, altså det er delt op. Det er lavet til folkemagt. Nogle gange så er der nogle af begreberne, politikken, der
der har man i hvert fald også set i syriske, har haft virkelig problemer med at finde ud af komedier. Jo, altså der er nogle... Det er også noget råd for dem. Jamen, det er jo spørgsmålet, hvad skal man oversætte det med, hvis man ikke har helt det samme fænomen? Ja. Nej, men altså navne transkriberes, men generelt så oversætter man. Altså, det er meget få begreber, der er græske ord viderebragt. Altså, episteme hedder ilm, og altså filosofi hedder falsafa. Det er også det, der står her. Al-falsafa al-arabiyya. Så filosofi, lige ordet filosofi. Og Aristoteles hedder Aristot, ikke? Og Aflatun, det er Platon og så videre. Så altså navne er selvfølgelig navne, men begreberne er generelt oversat. Jeg har stadig svært ved at se, om arabisk filosofi skulle være en central del af filosofihistorien. For eksempel så med tidlig romersk filosofi, der har man jo sådan næsten nogle ismer, selvom du, som du sagde, at der ikke var sådan nogle store tænkere, så har man sådan stoicisme for eksempel. Jamen, det er grækere. På en tradition, som man så bygger videre på, og som man kan se en større historisk, dialektisk progression på en eller anden måde. Altså har man nogle lignende ismer i arabisk filosofi? Hvad er egentlig det konkrete bidrag? Det virker stadig som om, at den der oversættelsesrolle, det kan godt være, at der er nogle kommentarer og sådan noget, men den virker stadig instrumentelt. Altså, at arabisk filosofi var god, fordi at de holdt læsningen af Aristoteles i live, og fordi at den ligesom bidrog til den vestlige læsning af Aristoteles. Og der ser man jo for eksempel med tomismen, der får man ligesom en isme, som man så bygger videre på. Men de ismer, du omtaler... Der er også en isme. Hvad har vi af ismer fra arabisk filosofi? Hvordan er det et centralt del af filosofi? Altså nu vil jeg så sige, at tomisme for eksempel, ikke? Er det ikke en isme, der er opstået, fordi at man er så interesseret i det her, at man ophøjer det til at få et navn, der har en isme? Jeg tror, man kan lave en isme ud af nogle af de her. Jeg tror bare ikke, der er nogen, der har lavet nogle ismer endnu, fordi interessen har været så uendelig meget større på nogle andre, end på dem her. Stoicisme er altså ikke et romersk, men et græsk fænomen, som så romerne også tager. Så det var lige for at sige, altså, ellers ville jeg, hvis det var stoicismen, der var et romersk produkt, så ville jeg virkelig ikke gjort det. Jeg forstår det. Ja. Men det er mere for at sige, når jeg siger skolastik, så tror jeg omfatter cirka det samme, som man kunne omfatte den her tradition med. Altså en total Aristoteles begejstring med Platon og nogle naturvidenskaber og alt muligt andet koblet på. Og jeg er i tvivl om tomisme for eksempel er en sand isme, om det ikke er skolastikkens, skal vi sige, primære udtryk, og derfor, og med så mange store værker osv., og derfor genkendelige ned igennem alt muligt, fordi, og det tror jeg godt, man kunne lige så godt finde nogle ismer her. Jeg ved bare ikke, hvad de skal hedde, men hvis vi taler om områder ligesom skolastik, så kan vi bare sige, at arabisk filosofi er ligesom skolastik. Det er sådan en måde at omtale. Og så kan du sige, at filosofihistorisk, sådan på den store linje, så er de viderefragtere. Ja, men jeg synes, jeg har vist nogle ting, hvor de i hvert fald er nye i udtryksform, og også i enkelte tanker og sådan noget. Om det kan fortælle sig til en isme, det ved jeg ikke. Jeg har en grundlæggende fornemmelse af, at ismer opstår der, hvor folk gerne vil hævde egen tradition, og skal sige, fordi den er blevet så vigtig for dem, så får den navn af isme. Og den her har ikke været vigtig i en vestlig tradition, så det har ikke været muligt for nogen at kalde det en isme. Jeg har ofte svært ved at genkende de der, altså for eksempel tomisme, ikke? Fordi hvad er det, der adskiller ham entydigt fra hans landskab? Der er sikkert en hel masse, man kan udpege, men det er i samme stil, som man kan udpege noget hos dem her. Men der er jo i hvert fald en eller anden form for systematik i tomisme, og sådan, altså et systembyggeri, som man kan sige, jeg er tomist. Men det, jeg er sikker, man kan sikkert være avicenist også. Altså, men altså, hvad er der af ismer, man ligesom kan sige? Jamen, men vi skal bare lige passe på med de der ismer. Altså, det er jo ikke Thomas Aquinas, der har lavet begrebet tomismen. Det er en senere kodificering af hans værk. Og sige, det, der ligger inden for ham, det vi kan læse hos ham, det er ligesom platonisme og så videre. Ikke?
Og der kan man sige, ja, ligesom hele skolastikken er båret af en aristotelisk tænkning, så er hele den her også båret af en aristotelisk tænkning. Og om der kan laves nogle ismer derinde, det ved jeg ikke. Det er ikke blevet lavet endnu, men det kan der komme. Jeg kan ikke se andet end, at Avicenna kan fuldt ud komme på højde med Thomas Aquinas i forstand, at der er masser af værker at tage. Og så er det spørgsmål, om man kan få overblik over det, udgivelsesmæssigt og alt muligt. Der er en masse tekstproblemer. Men der er ikke nogen, der har sat sig ned og lavet avicennismen. Så den laves jo. Den laver man bagefter, når man siger, at nu kan jeg genkende Avicenna alle vejen. Så derfor kan vi kalde det avicennisme. Men altså om det videreforagter, ja, sådan kan man jo også fremstille hele senantikkens filosof. Der er jo nogen, der bare siger, ja, det er et stort magtværk af eklekticisme, altså de plukker fra hinanden og krydser tværs. Ja, men samtidig så kobler de det sammen med en monoteistisk tænkning, som ikke fandtes på nogen måde hos Platon og Aristoteles, selvom det Platon og Aristoteles, de hele tiden er beskæftiget med. Så et eller andet ryg sker der, og de der ismer, dem er jeg nervøs overfor, som markører og er om noget er vigtigt eller ej, vil jeg sige. Men det er klart, det kan da godt være, at vi kan sige, at der ikke er helt et eller andet som hvem, men altså, jeg synes stadigvæk, altså tomismen, har det ikke også noget med katolicisme at gøre, at han, det er ligesom Augustin og sådan noget. Men det er også sådan, at så er der ligesom en måde, og altså, hans læsning af Aristoteles var jo også det her projekt med, hvordan forholder man sig til en hedning, som samtidig... Ja, for det havde han arvet fra den arabiske tradition, der havde de ikke lavet andet end det. Nej, men og en senantik tradition. Der var jo ligesom et stort system, som man ligesom kunne sige, det er jeg enig i, det er rigtigt, eller det er jeg uenig i, jeg er ikke... Jamen, det synes jeg, du kan gå igennem. Det tror jeg, du... Der har man traditioner i arabisk. Vi har lignende folk, som gør det samme. Altså Avicenna. Lad os tage ham. Eller, altså, de har jo masser af diskussioner på spørgsmål om åbenbaring over for den filosofiske erkendelse. Det er jo præcis det samme. Jeg kan ikke se, at Thomas Aquinas er et andet slags. Det er bare hans enorme indflydelse, der kan gøre det til tomisme. Og ligesådan er det jo i den arabiske tradition, har de her haft deres indflydelse, som jeg så ikke skal gøre mig klog på i de følgende århundreder. Så altså, det er det her med, hvordan man skriver filosofihistorie, hvor de her er blevet glemt. Og når jeg siger centralt, så betyder det jo ikke, at her er det vigtigste. Så siger jeg bare, ligesom den latinske tradition, ligesom den græske tradition, ligesom alle mulige andre traditioner, så er det en central del af filosofihistorien. Og her er den endda i nærkontakt i århundreder med den, som vi siger er den vigtige. Men vi snakker aldrig om den der. Vi siger kun, nej, så fik de lidt derfra og lidt derfra. Men det er de her folk fra Anselm og Canterbury eller en eller anden, og så frem efter, som vi snakker om, som vi ophøjer til sande filosofer. Mens de her, de er sådan en slags leverandører af filosofisk gods. Der er der en forkert vægtning. De er centrale, lige så centrale som de andre, vil jeg mene. Det er det, jeg mener med centrale. Jeg bliver desværre nødt til at gå nu, men jeg vil ellers meget gerne have fulgt diskussionen videre, men jeg har desværre et hold, der venter mig. Jeg skal prøve lige at... Stakkels filosofer, jeg vil have mere.